Og jeg hedder Bertram. Og vi skal være jeres casters her i den dagens sidste kamp. Det bliver en utrolig spændende kamp, og jeg glæder mig utrolig meget. Hvad med dig, Bertram? Jamen, jeg har også glædet mig til rigtig meget. Den er lidt sjov. Det er Ventus mod Hobro Vikings. Det er jo to teams, der begge to... Eller... Jeg er ret sikker på, hvis Hobro Vikings... Nej, hvis Ventus Esport vinder den her kamp, så er de faktisk locked i playoffs. Det er det, ja. Altså, de er jo locked i playoffs, kan man sige. Men Hobro Vikings, kan man sige, ikke... I hvert fald, hvis vi ser på sådan statistikkerne, ikke lige så stærkt hold som Ventus, men tror du, de kommer op og conteste Ventus, som jo lige er på sådan halebenet af vundet Nordics, altså Nordic Champions. Det sidste weekend betød det ikke rigtig noget for Wicked, at det har betydet Nordic, fordi de smadrede dem anyhow. Men tror du, at Hobro kommer op og conteste dem? Det håber jeg på. Jeg håber på at se noget... hvis vi snakker om... vi kommer lige fra et game, der er eksplosivt og sådan noget. Så jeg håber på at se noget kontrolleret den her gang. Det må godt skifte lidt, ikke? Ja. Så jeg håber på at se noget microplay, hvor man går op i sin vision control og bare kører den clean af. Ja. Altså hvor vi kommer til at se nogle måske en 1-3-1 eller ja, bare hvor man har styr på sit vision, og det er kontrolleret, og det er dominant samtidig. Ja. Jeg er helt enig, men jeg tror også, at fra Ventus' side af, har vi set en tendens til at spille lidt mere safe, gå for et lidt mere late game drafting, kom med noget med Tanky John, noget Sejuani, noget Zach, og det håber lidt, vi ser igen, kan man sige, fordi de kan finde at utilize det rigtig godt, men nu må vi se, altså, de er op mod Hobro Vikings har vist, at de er rigtig, altså, de kan spille, de er meget kontrollerende der spil, de spiller en del mere safe, end hvad vi er vant til at se i LCD-teams, men jeg håber også, at vi ser noget lidt mere eksplosivt, noget mere, altså, aggression-fokus draft over hos Hobro Vikings, end vi er vant til at se. Mm. Men man kan sige, det bliver jo, det må kun tiden vise, men indtil da, helt, lad os tage den helt clean. Hvem tror du vinder, Hobro Vikings eller Ventus Esport? Ventus Esport. Ja. Det er der jo mange, der tror, fordi Ventus Esport er helt klart en af de mest populære hold, vi har. Mm. Jeg vil ikke sige noget nu, personligt. Desværre, jeg ved godt, at jeg sætter dig lidt i en fælde der. Men det, jeg sætter måske lidt i en fælde. Jeg satte mig i en fælde. Det er jeg ikke ret i. Jeg sagde også, at Ventus ville vinde over Copenhagen Flames. Ja. Den gik ikke. Nej, det gjorde det ikke, nej. Men Copenhagen Flames har jo vist sig en af det stærkeste hold i LCD indtil videre i hvert fald. Og går nok... jeg tror, de kan gå all the way i hvert fald. Men jeg håber lidt, at Hobro Vikings kan komme op og conteste Ventus her. Fordi at... Ja, det er Nordic Masters, vi har med at gøre her. Og de er meget dominerende. Og hvad er det hele vejen igennem LCD? Men nu er vi altså kommet ind i draften her. Jeg glemmer mig at se, hvilket band som picks de venter at finde på her. Mm. Det er altså, hvad hedder det, en... altså, det er et first pick og first band over til Ventus Game, Ventus Esport her. Mm. Så det bliver spændende at se, hvad de vælger at priority pick over hos dem. Mm. Men Sleeping har vi set på Poppy rigtig meget på det sidste par gange. Det har vi. Og sådan en tema, som er rigtig stærk, jeg har godt tænkt mig at se det igen, fordi at det viser det her meget mere... Stille og roligt down-to-earth-spil, som det handler bare om at spille rundt med AD Carry. Men nu kommer der altså Vladimir-band over til højdesynet imod Viggo Mobsen. Ja, det forstår jeg egentlig også godt, fordi så sent som deres første game, de to sidste hold, der spillede, Hillerød Esport mod... Box Vipers, der er mit hoved. Der så vi virkelig en dominant Vladimir, og Vladimir er bare ikke sjov at spille imod. Altså, han gør så meget damage, han healer så meget, og han er suveræn i teamfights. Så det er et virkelig, virkelig forståeligt band, det her. Mm. Også fordi Viggo Mobsen virkelig kan performe på ham. Ja. Vejgaard er her. Ikke et band, jeg havde forventet at se, men man kan sige, det holder lidt imod den her Ventus late game. Vi så ham faktisk sidste gang mellem Wicked og Ventus, men og kom op lidt rigtig, rigtig stærk, og det er jo det her, det spiller bare for late game, og det spiller bare for stacks op og kommer ind og one-shot carrying. Ja. Og det halter lidt det her, altså Ventus, hvis de virkelig gerne vil gå for et hårdt late game kom, så halter det lidt, at de bander Vejgaard ud. Så det kan jeg godt se, hvorfor de vælger at gøre det, men jeg har måske valgt over altså et andet priority band i stedet for. Altså, jeg havde nok også gået mere for nogle, måske lidt Sandra band og sådan noget, til bare lige for at vise det, ikke? Men Vejgaard, det kan man også. Ja, det kan man ja, og nu rører LeBlanc også. En champion, som jeg også har set, været utrolig populær i LCD. Ja, så videre. Spillet i begge games her med en Box Vipers og Hillerød Esports på begge sider, for den skyld. Og generelt hele vejen igennem LCD. Ja, men man kan også sige, at Alex spiller de her Assassin Champions, så den passer ret godt mod til hans måde at spille på. Så LeBlanc overall er et rigtig stærkt character af banden. Ja. Cillian rører her, og det forstår jeg udmærket godt, hvorfor. Hvis man så Ventus imod Wicked, så forstår man helt klart, hvorfor de vælger at bande Cillian. Fordi at Cillian i de to ud af de tre games, der var det faktisk ham, der var næsten win condition. Fordi det giver det her altså den her gratis GATA, det kan vi snart have 06, og det er bare uvurderligt en teamfight. Altså, det giver så utrolig meget. Samtidig ryger Jace. Ja, der er ikke så meget at sige. Den Jace, vi har set Jace i så mange games nu, og vi har set, at dominerer så meget. Jace er et solidt pick, og selvfølgelig skal den bandes, når der er mulighed for det. Helt klart, helt klart. Og jeg er så enig. Men
Ja, og Røv Lysen nu også her. Nok i Taliban over Majt, fordi Majt spiller en så clean Lysen, som vi har set flere gange her før. Og det vil de bare gerne have væk, fordi de vil gerne fjerne det her early pressure fra Majt, som han er rigtig god til at skabe med Lysen. Og også begynder med andre champions. Men der kommer Priority Pick på Lucian over til det nulle cirka her, og det bliver altså rigtig lækkert for Ventus at have ham. Vildt utrolig stærk AD carry for tiden, og en af de sådan, mest bandede og pickede champions, både i LEC og CLCD for den sags skyld. Generelt på global plan er han super, super høj value, ikke? Også fordi, uanset hvad for nogle løft, jeg smidt efter ham i det sidste lange stykke tid, så har han bare stadig fundet sin vej ind. Han har stadig fundet det her early bully, som man bare spiller på, når man er en Lucian. Altså, ja. En Lucian kan tage early game og bare køre den, som om det var early game hele vejen igennem. Han er en super, super stærk champion, og det er bare noget, man bliver ved med at spille med. Galio pick over til Jeppe Hov. Lækkert pick, vi har så det også de sidste to games mellem Box Rappers og Lød eSport. Når egentlig stærkt support lige pt. Jeg havde måske håbet lidt, at de havde priority picket en Braum for at få den væk fra Ventus eSport. Fordi den her Lucian Braum combo har så god synergi, især early game. Så der havde jeg måske lidt håbet på det, men de tænker faktisk en Jarvan i stedet for til Bartoldi. Måske til Viggo Mobsen, det ved jeg sikkert. Det kan være et flex pick, kan man sige, heldigvis. Så nu er det Majts tur, jeg glæder mig til at se, hvad han picker. Om han vælger at gå for en carry rute eller et mere secured. Vælger at gå ind til Jarvan eller Stack, eller han måske vælger at gå for sådan noget som Elise, som er åbent. Det er jo ret i. Priority picker Braum her. Helt forståeligt, som vi lige snakkede om, at nu har de altså den her, okay, Fresh måske i stedet for. Nej, det bliver en Braum. Det bliver en Braum. Ja, det bliver en Braum. Thank God, kan man sige, for deres skyld, fordi at der, det er nok en af de bedste lane-comps. Det er Braum og Lucian, og det er så dominerende early game, at man skulle tro, du er løgn. Så, ja, jeg havde også godt set den komme, hvis ikke det var, at, så, at hvad hedder det, Hobo havde valgt at tage den væk fra dem, men det gør de ikke. De valgte at priority pick Jarvan og Galio i stedet for. Hvilket er også to rigtig gode picks, så det måske altså, det er nogle prioriteringer, de har taget sig der. Til priskunder, hvad han skal tage her. Nitterlige kommer over til Majt, okay. Den er spicy. Det er lækkert. Vi har, altså, Majt har spillet rigtig, rigtig meget Nitterlige. Vi har set, vi så det også i gamet mellem Ventus og Wicked her sidste uge. Og kan gøre rigtig meget Nitterlige. Men det er et high risk, high reward champion. Kommer bag på Nitterly, så gør du ikke så meget. Samtidig Volleyball hopper her, det vil jeg blive overrasket over at se, men det kunne være lækkert til Bartoldi. Så kunne det være en Jarvan over til Viggo Mobsen, hvis det bliver en Volleyball, der bliver picket. Det ser det ud til, at det rent faktisk er. Nej, okay. Jeg tænkte, det var lige for godt til at være sandt, ja. Det var en Sevier, der bliver picket. Igen, Sevier 500 win conditioning. Ja. Altså, den er ikke så meget der. Hun er super, super stabil af det carry. Og hun har altid mulighed for at kunne komme tilbage i et game, så bare hun farmer den op. Og så også generelt, det her wave clear er sindssygt godt, hvis du er pushet lidt tilbage. Ja, helt klart. Og ja, så vi er en af de stærkeste leg, altså clears i spillet, uden tvivl, og kan dominere et game bare på den måde. Men nu røg Poppy faktisk væk fra sleeping her. Og det er jo nok et tagband til sleeping, 100%. 100%. Vi så Poppy så sent som sidste game. Det kan godt være, at, de tabte gamet, men Poppy spillede stadig godt. Poppy er en så stærk tank. Poppy kan bare, når hun når level 10, så begynder hun bare at have alle de her buffs fra sin passive. Fra, items, ikke? Ja, for dobbelt passive skal du lige... Passive kan godt shield, kan man sige, men dobbelt passive igen, altså neutral armor og magic resist, og bliver bare mere tanky, jo længere hun leveler det op, kan man sige. Plus de her items, der stakker meget hurtigt på sådan noget Poppy. Hvis hun går i en AD matchup i top lane, så bliver hun bare Sunfire-krig, som er blevet rigtig billig efter et par cost reductions her, lige sidst på patches. Så det er et rigtig hurtigt build, du kan få. Men hvis vi lige starter de sidste to bands, så er det altså Aurelia og Corgi, der rører ud her. Corgi forstår ikke rigtig, hvorfor de vælger at bande. Det kunne selvfølgelig være en midt til priskunder. Priskunder har spillet rigtig meget Corgi. Så ja, det kan jeg godt se, hvorfor. Samtidig rører Aurelia over fra Ventus eSports side. Og det er for at få den ikke for Viggo Mobsen. Viggo Mobsen har spillet rigtig god Aurelia på det sidste. Har været god til at kontrollere lanet hele vejen igennem spillet, sådan, når han har fået Aurelia. Men også en champion, vi selv bliver bandet meget, så det er ikke noget, vi har set meget. Og Elise røg der, væk fra Bartoldi, højt sandsynligt, tænker jeg. Så det er måske nok en Jarvan til Viggo Mobsen i toplane, hvis de vælger at bande Elise ud her. Det tror jeg også, det er. Helt uden tvivl. Men ja, altså, de kan også forvente, at det bliver en Jarvan, der er toplane. Men lad os nu se, hvad de finder på over på Bro Vikings side af. Det kunne godt være. Nu bliver Trinity mere hoppet, men... Det vælger jeg ikke at tro på. Det tror jeg heller ikke. Det vil være mærkeligt, vil jeg sige. Ja, det bliver Kennen her i stedet for, helt forståeligt nok. Så bliver det altså nok Bartoldi i jungle på Jarvan, og så bliver det Viggo Mobsen på Kennen op i toplane. Så mangler vi kun en midlaner over hos, over for Bro Vikings, mens vi mangler stadig en midlaner og en toplaner for Ventus eSport. Det er også lækkert at se, at de gemmer det her
counterpick til deres midlaner, fordi at Alec, han er en super stærk spiller, og det er også, altså... Men det er priskronen, der virkelig også skal høre ud på. Men igen, det er bare sådan det her, giver du ham et counterpick, så er det sådan lidt mere flow i det for ham, så får han lov til at vælge, okay, det her champions, de er gode mod, for eksempel en Syndra. Ja. Bliver Syndra altså valgt, som du siger, og det er troligt lækkert, lækkert pick. Kale bliver hoppet, det tror jeg ikke, vi bliver picket hen her. Det vil være mærkeligt, altså, specielt fordi de ikke har sat op for en leg, kom. Ja, der kom Yorick. Ja, Yorick. Thank God, jeg elsker at se Yorick i LCD og generelt i pro-play. Yorick er en af mine yndlingschampions, og han gør simpelthen så meget. Det sætter bare den her, kom op, for det gør bare, altså... Du kan bare sætte Yorick i en sideline, og så bliver han bare der, og så skubber han ind, indtil spillet er vundet. Mm. Fordi altså, det er så stærk en champion, især efter Conqueror har ramt ham rigtig, rigtig godt. Også han fik altså et større nerf. Lille sådan mini-rework her for... et par måneder siden, eller måske et par måneder til, et par patches siden, så han er vildt, vildt stærk i år. Og vi ser mere og mere i pro play også. Katarina, okay. Alec vil show off her. Ja, vi så hende faktisk også i gamet mellem Wicked og Ventus. Det er spændende. Det var faktisk priskunder, der faktisk spillede Katarina, tror jeg. Og nu ser vi faktisk Alec på den, og det er anden gang, vi får Katarina i LCD. Så der skal være, altså, der skal show, noget show off der. Han vil gerne ud og spille stort, Alec, kan du det? Ja, Katarina, det er jo bare, det er jo fedt at se, altså nogle nye champions til scenen. Altså, det er jo fedt, at folk de begynder sådan der at smide nogle nye champions frem, noget, der måske kunne blive de næste, altså. Ja. Og det ligger der at se. Men jeg er dog bekymret for det her matchup, fra Høstkornets side, Syndra mod Katarina. Eller jeg skulle få Alex side, faktisk, fordi Syndra har så mange måder at bare holde Katarina på afstand. Når hun ulter, så er det bare EM væk, så hun færd, altså, så er det ikke, kan man sige. Så, ja. Indtil videre ser begge kom rigtig stærke ud. Lidt mere meta-fokuseret kom, vil jeg sige, over hos Hobro Vikings. Der er den der nitterlige jungle i, altså hos Might, som jeg er rigtig glad for at se, men ikke noget, vi ser så meget, kan man sige. Samtidig har Alec også Katarina, så det er sådan lidt to off-meta-picks, vi har på begge hold. Men hvad siger du til det der kom indtil videre? Altså, der bliver jeg nødt til ligesom at tænke Yorick mod Kennen. Smider du en 1-4 op, og bare sender Yorick i side lane, så går det altså meget, meget hurtigt med at få pillet de her turrets. Ja. Og jeg tror måske, det er også det, Ventus kommer til at gøre. Altså, de kommer til at få Nita lige til at stå og poke sammen med Lucian og Syndra. Og så bliver det sådan noget med, at Yorick bare skynder sig at få nogle turrets. Så jeg ser Yorick late game lige nu. Og det ser ikke godt ud, hvis man er på Vikings. Gør det, og jeg vil sige, generelt giver Ventus en bedre mulighed for at kontrollere lanesene senere, han har åbnet mappet op. For selvfølgelig også bare tidligt, hvis de gør en tidlig Rift Herald, så kan de åbne mappet op så hurtigt med Yorick, hvis han der til at være med i den Rift Herald oveni. Det er altså i hvert fald næsten halvanden tower secured. Så jeg vil sige, Ventus har rigtig god mulighed for at åbne mappet op, men Hobro Vikings kommer har taget en kop og rigtig gerne med teamfight, tror jeg. Ja, det har de. Jeg kender nu ultet, Katarina ultet, Cataclysm, som skal fange en del mennesker derinde, og bare få rigtig meget CC og rigtig meget skade på en gang. Ja. Så jeg tror, at de vil gerne gå for det her kontrollerede spiller, bare så fighter, når de får mulighederne for det. Mens jeg tror, at Ventus de går mere efter at spille det her makrogame. Få vision over det hele, få secure nogle bitters, og få push alle lanesene ind og få kontrol over mappet. Mm. Det tror jeg også fuldstændig, du er ret i. Men jeg kan også godt se det her over for Hobro Vikings side af. Godt, tage en drejning. Altså, forestil dig, at Jarvan kommer ind. Galio ulti, Kennen ulti, det hele, det spiller i team faktisk, det her. Det gør det, ja. Men de har også værre ved at holde støv af mappet, end de har over hos dem. Fordi der er altså... Det er rigtig god wave clear for Sivir, ja. Men den her Yorick, den gør altså utrolig meget på sådan en map her. Fuldstændig rigtigt. Han kan virkelig bare pushe alle lanes ind. Især hvis han vælger at bygge sådan noget som Titanic Hydro, det er ikke noget, vi ser så meget mere. Men utrolig godt wave clear, for kan pushe vildt hurtigt med sin maiden. Det der har gjort maiden, eller det boss, han har fået, det er jo så for eksempel sådan noget med, at nu kan han reaktivere maiden og sende den ned igennem den nærmeste lane. Det betyder, at hvis det er Ventus bagud, at lanes han pusher ind, så kan han sende maiden igennem et lane og fokusere på et andet lane selv sammen med sit team. Fordi maiden er næsten god til at kunne clear en super minion wave selv alene uden at dø. Så altså, det betyder så meget for dem. Og ja. Det er langt mere kontrolleret draft, jeg ser over hos Ventus spil. Men jeg er fuldstændig enig med dig. Og jeg tror også, det, der kommer til at drive Ventus til at få det her first game, det bliver det her med, at de har styr på mappet. De har mulighed for at kunne sende en i et side lane. De har mulighed for også at kunne teamfighte med den her Syndra, Lucian og Braum. Så jeg ser den her til at gå i Ventus retning. På grund af, den her Yorick kommer til at, hvis de går til det her late game, så har de næsten en ekstra champion på holdet med maiden. Ja. Så jeg personligt hælder jeg mere til Ventus eSports side af. Men jeg synes lidt, at Hobro Vikings kom er federe,
Forstår du? Ja, jeg forstår, hvad du mener. Og jeg kan godt se, hvor du vil hen med det. Jeg synes sådan set også, Hobro Vikings. Jeg hælder faktisk med til Hobro Vikings, for jeg tror, hvis de får det her fight, det er også lidt mere sikkert. Man kan sige, at Kenan er en rimelig sikker lane for det meste. Mm. Går ikke så aggressivt early game. Katarina er rigtig bekymret for. Især ja, det er Sindra. Og Alex skal virkelig lægge noget pres på. Han skal virkelig, hvis han skal attackere os, altså secure det her, så skal han altså blive fedt fra start af. Mm. Og det skal, altså det skal Bartoldi vide. Bartoldi skal vide, okay, jeg skal fokusere på den midlæn. Sindra er altså en immobil team, så han skal vælge enten at skubbe Jarvan eller Katarina væk. Mm. Og det er det priority, han skal have. Så det handler om for Bartoldi at komme ind og enable alle i det game. Mm, det er du fuldstændig ret i. Ja, jeg synes, skal vi kigge på nogle runer? Tror du, der er noget specielt her? Conqueror på Katarina vil jeg lige blive mærke i. Vi har set det før, og så tror jeg, stærkt, fordi hun er meget sustained fighter, for rigtig meget damage på meget kort tid. Så det kan hjælpe hende med det ekstra healing oven i hendes allerede eksisterende Hextech Gunblade, som hun får healing fra. Så det bliver spændende at se, men det kræver som sagt, at hun kommer foran. Altså at Alec kommer foran tidligere spillet, hvis han skal, altså, hvis han kan komme ind og rent faktisk gøre noget her. Mm. Men nu er vi faktisk inde i Summoner's Rift her, og jeg glæder mig til at se, hvordan vi starter spillet af. Bliver det altså et early game dominerende fra Ventus? Det vil hellere deres komme lidt mere mod ved at sige, at de har den her Lucian Braum kombo nede i botlanen, og Syndra kan altså få lov til at presse alle ikke rigtig meget på den her Katarina. Men har du en sådan til det? Altså, Katarina kan ikke komme ind og gøre sig meget på ham early game. Det, altså, så sætter han bare selv røven og klasker højt. Det er du fuldstændig ret i igen. Men den er bare svær for mig til at fungere, den der Katarina. Altså i mit hoved, der ser jeg bare, det bliver for svært mod Syndra. Ja. Men man kan sige, jeg tror det går ned til Bartoldi det her. Hvor meget han vælger enable Alec i det spil her. Det tror jeg, du har meget ret i, men jeg tror bare, at det bliver næsten for nemt for Syndra at få skubbet den her ulti fra Katarina væk. Men lad os lade være med at male fanden på væggen, fordi Alec er altså en dygtig spiller, meget komfortabel spiller, så jeg er helt sikker på, at han ved, hvad han skal gøre. Han ved, hvad han skal spille ind mod den her Syndra, og jeg glæder mig til at se, hvordan den match har gået. Jeg tror bare, han skal spille safe indtil round level 6, og så engage. Ja, jeg tror også, at Alec må have øvet det her en hel del gange, før de propper det ind i LCD. Så jeg tror også, han har øvet nogen gange den her matchup. Ja. Så der lige bliver klædet en ward heroppe i toplane fra Bartoldi, der er lige en... Jeg laver lige en ward over fra Ventus side her, især fra priskornet, som nu ikke har nogen ward på sig, og det er godt, især hvis Bartoldi gerne vil ind i en eller anden Ablea, det kan godt blive farligt for en, hun ikke har noget vision i nogle af siderne på det her lane her. Mm. For han kan, nu får han altså blevet to på Red Buff, så kan han komme direkte ned i lane, hvis han har lyst, altså det er en mulighed. Rådigt. Og ser vi bare allerede, at nu til at gøre Kids of Gideon, de går hårdt på allerede her, det skal de også, de er Lucian Braum, det er den dynamiske duo. Ja, det er så virkelig. De skal bare gå hårdt for den hernede allerede så tidligt inde i spillet. Bartoldi er gået for en skovecap. Måske arbejder han så ned mod midtlanen, men priskorten er faktisk en lille smule push den her. Ej, måske pusher jeg lidt op igen faktisk, men det er altså hårdt push hernede i botlanen allerede kun 2 minutter inde i spillet. Her til Minus Range spawnet og god damage fra dem. Altså Ekos er på halv liv nu allerede. Så det skal vi lige passe på her. Mm, det skal de virkelig, men altså, synes det er meget skade, man fyrer i på Lush i dag. Det kommer til at blive rigtig brutalt dernede, tror jeg. Top del match, jeg beglæder mig også til at se, hvordan det kommer til at forløbe. Jeg håber virkelig også, at der kommer noget invade ind omkring fra Might's side op i junglen. Might er faktisk, nede omkring botlane nu. Måske det går for at tage, der er allerede det tvivler på, men de går faktisk op mod blå buffen der, hvor Bartoldi er. I håber måske at stoppe ham. Han står der, og Smite kommer ind her, der er spyd, rammer faktisk her. Blå buffen går over til Bartoldi, men bliver lidt ramt af spyd her. Nu går Alec faktisk ind i midtlanen samtidig, og prøver at skirmishe en lille smule. Den bliver stunnet her af simpelthen god skade over fra ham, fra priskornet her. Den gør mig glad, den her matchup, fordi at det er ligesom, det er en ret vigtig kamp, det her. Altså. Det er det her. Især på Hobro, vil jeg sige. Især på Hobro, fordi hvis de vinder det her, så ser det rigtig godt ud for dem. Ja. Men nu vil vi se, altså, jeg håber lidt, at Mike kan blive til at poppe off på den her netterlige fyrt. Som vi ser tidligere, det er et high risk, high reward pick, og det er noget, som skal foran for rent faktisk at virke, men hvis det gør, så kommer det altså også komme ind og one-shot en AD carry næsten. Men de har spydet på long distance. De kræver meget op ramme. Men det er fandme også meget skade, der kommer af på det. Det er så ulækkert. Det er også rigtigt. Vi ser faktisk en fight mellem Mike og Bartoldi her i junglen. Mike hopper faktisk over, men flasher over. Samtidig er Bartoldi ind, og Mike bliver faktisk virkelig low her. Vi ser Mike gå ind i den elektriske plukke. Samtidig ser vi altså en fight op i midten mellem priskornet og Alex, som bliver rejst voldsomt low her. De har begge to ignite op. Kan de gøre noget her?
Bartoldi slipper faktisk ud igen, men altså, det er et flash, der bliver brændt for mig herovre, fordi Bartoldi kunne altså fight ham vildt nemt. Det er fuldstændig rigtigt. Noget, jeg også lige kom i tanke om, det er, at det her lille spil selvfølgelig skader det rigtig meget, men der er man heldig, det er en Sevier, hun er imod fra Hobro Vikings side af. Vi har det her special til at kunne blokere det en enkelt gang. Ja, men helt klart, og det kommer til at være en fordel for dem, men spillet har simpelthen så frequent, så lav en cooldown, så jeg tror ikke, det bliver noget problem for dem rent faktisk, at, sådan, altså, at holde dem nede, kan man sige. Altså, jeg tror, det bliver et stort problem for mig, at det her spillet shield her. Jeg ligger altså foretroen lå, men jeg stadig gå ind her, mister en del liv her, at Ignite er oppe. Vælger at gå for den, det er en ku Ignite, han skal af her. Ui, der flasher de begge to samtidig der. Det var greedy for killet. Det er faktisk ikke en flash fra Alec, men en flash fra Priskorn, og flasher der, men Alec der er væk. Shun på og lige i sidste øjeblik her. Ellers var han nok død. Så det er det, vi snakker om, det her. Altså, det er et svært matchup for Alec, det her på Katarina. Det er det virkelig. Men noget, jeg ikke forstår, det var, at den her Ignite ikke bare blev brugt fra Priskorn side af. Jeg tror jeg nok, det havde været kød, hvis den havde landet en enkling. Jeg tror ikke, det havde, desværre. Jeg ikke lige præcis nok. Han mangler et basic attack eller en Q for at få ham med på med Ignite, tror jeg. Desværre. Hvis vi lige kigger på objectivesne, så første Drake, det er bare sådan en Mountain Drake. Virkelig, altså nok den bedste Drake i spillet lige pt. 10% ekstra damage så til towers og objectives, og det er true damage, altså. Virkelig, når man skal undervurdere. Så det er helt klart et objective, som holdene vil spille rundt om, og vi ser altså, at det nulserer Kyssup, de vil gerne puste det ind, så de kan få kontrol over topside junglen og secure den her Mountain Drake rimelig tidligt. Det tror jeg også fuldstændig, du har ret i. Jeg glæder mig bare til at se, hvordan den her kommer til at udvikle sig, fordi igen, Sevier bliver først rigtig aktuel, når hun har fået sit item power spike på de her tre item, ikke? Og jeg glæder mig til at se den her matchup, når de når til deres tre items alle sammen. Uden tvivl. Og nu ser vi altså, at der er bagget over for Alec at komme tilbage med to longswords, samtidig med, at Priskorn kommer tilbage med sockboots. Så ja, jeg ser altså, den her match, altså den her link går over i favor for Priskornet. Og det vi set tidligere, det var altså vildt meget damage, han fik af derfor, og den fik næsten slået Alec ihjel. Dog brændte han selv i flash, og det har Alec altså stadig op, så det er jo godt, nu skal han stadig passe lidt på. God damage og god pressure ned omkring botlane fra Nulcirk og Kisef. Og det, som vi snakkede om før, det betyder bare, at vi gerne vil op og så køre den her Mountain Drake snart, fordi de får virkelig brug for den late game. Samtidig er mig ind omkring busken i midlane og venter måske på at komme op og ganke her snart. Jeg er lidt usikker på, hvad han vil, men han vælger faktisk at gå ud her, fordi Alec har faktisk ramt level 6 nu. Så det begynder at blive fejlet nu. Altså, der er ikke nogen kills på mig nu, men han er godt bagud seret faktisk, Alec. Også som forventet, kan man sige. Det har du fuldstændig ret i. Også, det er virkelig. Jeg har prøvet at spille Katarina mod en range matchup. Det er ikke sjovt. Nej, slet ikke, hvis de har CC. Generelt lille match, så mini champion til midtbanen kan man passe på med, fordi det er svært. Men nej, hvis vi kigger på CS i botlane, så det er også tydeligt og dominerende. Nulcirk og Kisef, de er, fordi de er altså lige næsten 20 CS op på. Altså på nulcirk i forhold til Ekos her. Så ja, der bliver spillet rundt omkring. Nu kommer mig faktisk ned her. Vil jeg lige gå for et tower dive? Ekos er forholdsvis low her. Bliver tårnet her på Kisup. Og Kisup rører ned her til Ignite med det samme. First blood over til Jeppe Hov. Ekos bliver forholdsvis low. Ignited, men rører ud her. Er det kill over til mig? Det er det. Ekos rører ned til mig. Er Jeppe Hov også død her? Det er det, fordi at Priskorn kommer også ned og får et kill. Hold nu op. Kisef rører ned her, men der bliver også roteret ned på Priskorn samtidig for at secure det sidste kill, så det er faktisk både Ekos og Jeppe Hov, der rører her en 2-for-1 over mod Ventus Esport. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det var jo det var et godt dive, det var et godt tank. Godt tank. Det var godt tænket. Men, wow, de får et kill tilbage. Ja. Super lækkert at se fra Jeppe Hov. Man kan sige, det var det bedste, du har ud af situationen, fordi Ekos var low, og der var altså fire mennesker nede på ham, så bare det, at Kisef også rører ned og godt nok desværre et kill til Jeppe Hov, det kunne have været dejligt, hvis Ekos havde fået det og udlignet, kan man sige. Men der var heller ikke nogen kills, der røg over på nulcirk. Det er ret lækkert, jeg tænker over, at selvom når du droppede to kills, røg ingen af dem på Lucian. Ja. Der kunne man være rigtig glad. Men et over for mig, og et over for Priskorn, og det er næsten lige så farligt, vil jeg sige. Det betyder, at nu skal det altså spørgsmålet mere tilbage, mere sikkert nede omkring botlanen, fordi at mig er en far, og Priskorn er en far. Så siger der, at Alec har altså jeg lige kan ikke rigtig råd til at roam ned lige pt. Hans lane der på vej til at blive pushet ind af Priskorn, fordi han er altså bagget. Købt en noget Magic Mantle med det samme, bare lige for, altså, fordi han ved, der er meget damage over Priskorn. Det er bare lige tage ned for 0-6, som er level 6. Det er Ekos, altså ikke langt i behov, eller det er. Men jeg kommer altså calling ud her for god skade af, men ikke helt nok. For lige bragt den næsten lidt over HP. Men Priskorn er faktisk på vej ned her. Er det endnu et dig, vi kommer til at se? Der er flash op for Jeppe Hav, men ikke for Ekos. Vær heller ikke heal. Nu ser vi altså Priskorn, de danser lidt rundt omkring, men deres mini-wave, den rører ned her, så de kan nok ikke få til at få noget. Samtidig er Maiden aktiveret på toplane og får et godt push, men Bartoldi og Alec er altså også oppe i riveren, og nu begynder
netop ved at se noget Vision War omkring den her Dragon. Omkring Mountain Break, som de gerne, begge hold rigtig gerne vil secure. Fordi begge hold ved altså rigtig gerne ud late game, så de får brug for den her Mountain Break. Det er helt sikkert. Fuldstændig ret i. Det er fedt at se, selvom der er to kills på den ene side, så er goldet fuldstændig lige. Ja. Og det nu ser vi faktisk, jeg vil hårdt lige bliver fartroende low her, altså ikke low, men bliver kommer lige engage lige for Uit, faktisk fordi at nulsik er rimelig low, og det er godt at få noget kill, men de skal altså tænke på, at der er hverken flash eller heal på Echoes, og der er altså heal og cleanse over på nulsik. Det er fuldstændig også ret. Cleanse vi slet ikke snakket om, faktisk, på nulsik, men det er jo nok på grund af den her Galio engage early game, han er bange for, at de vil tabe dem, men det er næsten for sent nu, for nu kommer mig faktisk ned igen, og jeg måske leder de faktisk efter et dive igen her, der faktisk frem, der kommer ind her med det samme, kisser på hver slå, men det her jeg har gået ned til mig med det samme, og nu til bliver også faktisk nogle low-tower-shot med her, overlever lige kun med små bitte 20 health tilbage, men Echoes får bare lige kigget på falderæbet. Okay. Samtidig ser vi ulder til videre op omkring i Viggo Mobsen og Sleeping, som right bliver Viggo Mobsen der vildt, vildt low her. Kan og passer faktisk ud her til sidst, men Maiden er ikke nok til at slå ham ihjel overhovedet. Men nu er Sleeping altså en god position til at pushe der tower ind. Maiden går ned til tower her, det gør den lige præcis. Det var en protobuild fra Viggo Mobsen, så det bliver nok ikke det her med tower, men Mountain Day er påbegyndt af Bartoldi og Echoes her. Maj er på vej op, og der kommer også TP ind fra Kisef her, ned i botlane. Også TP over på Kisef, men han er gået an til spadbuk, så nu har han faktisk skiftet til, Heroes Intuition kommer ind her. Kisef og Maj vil nok gå ud med det samme Echoes, og de er faktisk på nogle og Tolde også vildt, vildt low her. Men Maj er der, kan han komme ind og stjæle den? Kan han det? Det er bare næste ud. Maj stjæler blå, Mountain Break lige foran den. Kan det, at du kommer ud med Maj, og overlever, men Maj står faktisk på Tolde ihjel med det samme. Stjæler Mountain Drake og slår bare Tolde ihjel. Hold nu op. Det var da utroligt godt, det der. Ærgerligt, altså. Bartoldi mister lige smiten. Ej, ja. Ikke godt. Det er altså Mountain Drake over til Ventus, som nu er gået 4-2. Og hvis du kigger på noget endnu mere uhyggeligt, det er, at Maj, han har 3-0-1. Ja. Og det er det, vi snakkede om. Det er det, skal blive fedt. Og det er han altså nu. Han er stærk nu. Mm. Og det er altså en masse free plates over til Ventus, det her, i botlane toweret. Altså, det er rigtig meget guld, de kan få i her. Det er rigtig meget guld. Den her Mountain Drake, den er altså også lækker her, uanset om man er late game eller early game, så den er bare smukke her. GTA Behav her faktisk, Kisef bliver måske lige over low, men tager over ikke at tage nogen towerskud her. Så får lidt stun på Jeppe Hav her, god damage på nulcirk med det samme. Ikke sådan ud, og Jeppe Hav er altså presset hernede i botlane, vil jeg sige. Hvad siger du til det? Altså, tror du, de kan vende den her fight i botlane? Altså, den er svær, ikke? Den er virkelig svær, når man er mod Illusion. Og Illusion er faktisk voldsomt low her. Måske er det deres chance for at gå ind. Echoes har ult op lige om 2 sekunder næsten. Så deres chance er lige ved at være op. Nu er ultet op for Echoes. Så spørgsmålet er, vælger de at engage på det her? Fordi Nulcirk har godt nok flash-ups. Jeg tror ikke, det er rigtigt, det kan fange dem. Men han er vildt, vildt low, så det er ikke mere end et Q og næsten 3 autotags, der skal til for at slå mig ihjel. Nej, men jeg tror, det bliver... Jeg tror selvfølgelig, at det er svært at spille den her matchup, når man er mod en Lucian Braum. Men altså, i forhold til hvad vi har set, så synes jeg egentlig, de klarer det ganske udmærket. Altså, der er 0 kills på. Lad os lige pointere, at Priskorn faktisk er på vej ned i botlane, og der er Glacial Fisher og The Culling op på begge to, men de ved det godt over hos Echoes og EBH, så de bringer lidt ud i Priskorn, og går måske lige lidt meget for den her. Men vælger faktisk bagud, at de fokuserer toweret i stedet for. Det er næsten first tower til dem her allerede nede i botlane. Nu er utrolig meget guld, kun 12 derinde. Og det bliver så presset, og der er ikke nogen junglers på 12 op på Rift Herald. Det kunne også være godt væk til at få for dem, så den ikke går over på Yorick. Men det bliver altså first tower, det her, over til Ventus eSport. Vildt, vildt meget lækkert guld over til dem, som nu har lige sat den i 2K gold lead. Rift Herald over til Hobo Vikings i stedet for, men jeg vil sige, at Wave Trade helt klart for Ventus eSport. 100% Wave Trade for Ventus eSport. Og det er endnu en Mountain Drake, der spawner. Ja, det er det, og det bliver rigtig essentielt. Den bliver, altså... Hobo Vikings bliver til testen. Det bliver de virkelig nødt til, hvis man får... Det er faktisk, de prøver at aktivere Rift Herald op i toplane, men bliver faktisk interrupted. Okay. Den blev spildt der, så var det især en wave trade fra... virkelig pænt spiller af Sleeping. Lad os lige fokusere på det der, fordi det, der sker, Jorik har ikke noget hard set at interrupte. Men det, han gør, han sætter væggen lige på grænsen her, så væggen faktisk skubber ham tilbage. Nu er Mejl også oppe i toplane, og vi er voksen, kan faktisk godt være en fejl position, så han bliver ud og aktiveret inden med Alec, men Alec vil faktisk kunne low-wake. Nej, det er på ham. Stunner kommer ind her, og det er en død Alec med det samme. De kæmper Priskorn. Samtidig er Mejl, Bartoldi og den anden, kan kunne afgræde sig ind for Priskorn. Kan ikke komme ind på ham, men faktisk kunne low her. Hylde Ventus kommer også ind med det samme. Chris er nok også død her til Jeppe Hård og Bartoldi, som kommer ind med en god Hylde Ventus. Flash ud her, og det er double kill til Bartoldi. Samtidig i toplane får det altså Viggo Mobsen et kill over til Sleeping, og nu er altså endnu et tower over til Ventus eSport. Som nu er gået 4-6.
Den er 4-6, det er super godt, at selvom de finder noget top lane, så får de noget midt. Men det der er med det, det er bare svært at consiste. Det her push for Yorick af. De har 2 turrets nu. Det vil sige, de har smidt 10 turret platings i hovedet på Ventus eSport. Og det er altså virkelig meget guld. Ja, det er det virkelig. Og det kan vi tydeligt se, at de 3 kår guld foran nu allerede nu. Nu ser vi altså en fejl med 0-stikker. Ekko, som er utrolig meget damage for 0-stikker. Kold kommer ind her, men jeg behov blokker det meste af det. Heldigvis, at Ekkos overlever. Jesus, det er så meget damage for 0-stikker allerede. Han har ikke nogen kills, han er 0-0-3. Men har en fork, altså, og Ekkos har ikke færdiggjort til, sidste, altså, til første item endnu. Så helt klart, han skal vælge at fight her. Det er virkelig voldsomt damage, vi så det der. Altså, lad os lige blive mærke i, selvom han har 0-0-3, så har han 111 farm. Ja, det er altså... Det er ikke noget, man skal med det her. Det er kun lige 20 CS, det er lige et kill over Ekkos i guld, kan man sige. Det er ikke den voldsomme betydning, men generelt er CS rimelig lige omkring hele border, men der bliver altså skabt noget rimelig høj pressure op omkring midlane. Samtidig ser vi, at Moften kommer ind her. Han har ikke ult op endnu, men der er også Vision på, at vi ved, at han er der. Samtidig er priskåren altså gået ned i botlane for at skabe noget pressure backer nu her. Med det samme, han har nok råd til sin lootens Ekko nu, fordi han har rimelig meget guld på sig. Så helt klart forstår jeg, han backer, fordi deres botlane er altså pushet helt op over til siden af Hobro Vikings. Så ja, det jeg vil sige, lige nu ser det svært ud på Hobro Vikings. Tror du, de kan komme igen i det her spil? Ja, selvfølgelig kan de det. De er kun 3 næsten, jo, lidt mere end 3.000 guld bagud. Og de har kampen til det. Altså, de har den her Sevir, der har så godt wave clear. De har en Jarvan, de har en Kennen. De skal bare finde de ordentlige engages, og så lige pludselig så ligger der en Galio ulti oven på dem. Og vi så jo også før, at pænt overkill over til Bartoldi. Mister Alec i svinget, kan man sige, men overkill var fint og rigtig flot. Heroes Entrance, der kommer fra Jeppe Hård nede fra botlanet og redder ham faktisk næsten, fordi at priskunder var lovet, at han fået ham ned. Men Kisef var så set så lang tid, at da han endelig flash ud, der kunne Bartoldi altså følge efter med et EQ. Det var ret lækker flashkund, det der. Ej, nu ser vi altså det her ulækre split push fra Sleeping op i toplane, som næsten får til 2 tower heroppe. Maiden putting in work med det samme. Samtidig er Dragon altså spawnet, og nu begynder der at blive fights noget hernede omkring, kan man sige. Og vi ser altså faktisk en... Kan Mike komme ind og se den her Dragon igen? Det er der spørgsmålet. Ser vi det fra Jeppe Hård, kommer ind og engage. Glacier Fisk kommer op her. Kisser bliver bare på nogle low her. Doran er død. Men det er jo bare skubbet her muligt her. Kisser bliver bare på nogle low. Kisser går ned her til Jeppe Hård, desværre. Mike er også bare på nogle low. Doran er død her. Men ud med næsten en HP. Alle plads efter. Og foran med det samme. Samtidig går Drake over til faktisk Ventus igen. Det er jo også afgræsset her. Når du ser, kan han komme ind og komme ind? Det kan han ikke. Han dør. Ej, når lige på sidste autotag af på Vimoften, som også er nede samtidig er. I slipper altså hop, men vi løber også lige, vi lover. Alec er ikke efter ham, sønne på os, for ham også ned her med det samme. Næsten. Ej, det er... Ui. En fight, som ser ud til at gå i Ventus eSport forvejs og Strike. Men faktisk ender det med, at der selv den her teamfight kom ind fra Hobro Vikings. Det bliver faktisk en 4-1 her. Vi er 4-1, men... Wow, det var sindssygt det der, fordi der skete ting overalt på mappet. Tier 2 Shirt går op til Ventus eSport op top lane. Sleepy kommer ned, får Drake sammen med resten af Ventus eSport, men så dropper de lige 4 kills, får en enkelt tilbage. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det her. Det var et wave trade for Hobro Vikings, fordi de dropper Tier 2 Tower, og de dropper en Mountain Drake for 4 kills. Ja, men man kan sige, det var steal fra mig, der stjal den her Mountain Drake, så det er ikke så meget at droppe den. Og man kan sige, nu det er faktisk, så hvis vi kigger på, så på alle længser, så er det altså, så hedder det 2-1-2-1-2-1 i midlane jungle og bot lane. Så de begynder altså at være stærke nu. Der er altså kommet 2 kills over på Ekkos her på Sevir, 2 kills på Alec og 2 kills på Bartoldi. Så de sætter sig til en god position her, og faktisk kun lige 2k bagud, næsten ikke engang lige 1,5k guld bagud i den her kamp indtil videre. Så ærgerligt, at Mountain Dragon går over til Ventus eSport, fordi det kommer til at hjælpe Ventus rigtig, rigtig meget i det her game. Især når de skal til at pushe ind, så vi får selv en fejl position her. Alec kommer ind og vil rigtig gerne slås, men han er altså for langt ind. Silver bliver lige heroppe og tager en masse damage. Mike kommer ind fra siden her, der bliver altså godt push. Faktisk alle 5 mænd er på vej ind i midten, vil gerne rigtig gerne pushe det her tower her. Priskorerne kommer op, kan de holde det her tower? Faktisk holde kommer ind fra siden her. Der er faktisk priskorerne med det samme høvdelsen, som kommer ind. Priskorerne begynder til Alec med det samme, hold nu op. Der er en clean dive der, får begge mand, både priskorerne og Kisset med det samme. Og det er tier 1 midtoweren ryger til favor for Hobro Viking, som næsten har udlignet i guld nu. Meget kan man sige, men er du sindssygt, det var et clean tower dive der. Der viser Hobro Vikings virkelig, hvad de lavede af. Altså, virkelig, det var clean. De udnyttede de 4 turret, men igen, split pushen er der. Men lad os lige holde fokus på botlane, hvor at Sleeping endnu engang viser, at vi overhovedet kan. Pusher så stærkt ind igennem, får tier 2 tower i botlane nu. Jeppe Hård er på vej, men han kan simpelthen ikke conteste det her. Og nu er Maiden altså ikke på vej op igennem det lane, han tager den med sig tilbage. Baron er oppe om 1,5 minutter, så nu skal der begynde at sætte noget vision. Især fordi der er 2 bounty drakes over for Ventus, så de skal bare køre den her med det samme.
det er sindssygt at tænke på, at i begge sidelings er der pushet helt ind til inhib turns allerede, og vi er kun 18 minutter ind game. Ja, altså lige sidst, at hos Ventus, der er der altså tier 2 turrets altså, i både botlane og toplane, så der er ind, altså, der er lige tre towers foran. Ja, altså, der er masser af guld at hente, ikke? Det er det. Så altså, men man kan sige, lige nu vil jeg sige, at det ser bare rigtig godt ud for Ventus. Også selvom lige tre kills bagud, så har de altså to Mountain Drakes. Det bliver rigtig, rigtig lækker for dem, men de skal også til Baron lige her om lidt, som spørger 1 minut. Fuldstændig ret i. Det bliver meget, de kommer til at skyde igennem den her Baron nærmest. Og hvis de også lige kan få det her turret oveni, så det lad os. De kan ikke rigtig conteste det her turret over for Hobo Vikings, der går ned, fordi Maiden er her altså samtidig med, at priskornet pusher ud øde på toplane. Så de kan ikke conteste det her turret. Men nu ser vi altså, at nu begynder de at rotere op, og 12 kommer op og klirer noget vision omkring Jonan. Måske begynder vi at få noget vision dominance op omkring de objektive, fordi altså, Hobo Vikings, de ved godt, okay, der er altså to Mountain Drakes over på siden af Ventus. Vi skal blive nødt til at have noget Vision Dominance heroppe, for overhovedet at have en mulighed for at conteste. Kan vi se, hvad for en drag, der spawner lige om lidt? Det er, det jeg lige viste dig, det er simpelthen en Inferno Drake, der spawner. Det kunne være godt for, altså, for Hobo Vikings at få lidt mere skade på, så komme ind i gamet igen. Men det er bare ingenting, jeg får de der to Mountain Drakes, som er over på siden af Ventus e-sport. Forestil dig to Mountain Drakes, en Inferno Drake med en Elder Drake. Ja, det bliver ulækkert. Altså, de skader 20% mere til towers, true damage, altså Ventus over Ventus og objectives. Og det skal man altså ikke tage fejl af, hvor stærkt det egentlig er. Jeg behøver her lige prøve at tårne her, men jeg var lige i Missehav, for jeg kommer Muffin Speed fra Shieldet her på Killset. Så altså, men vi ser faktisk, at der begynder faktisk ikke at rotere lidt til en 4 inden nu her. Alle er på vej op i toplane, men bliver indsat godt af Might og Priskornet, som er oppe i toplane. Og spørgsmålet er, om det går over til der. Faktisk er alle et level over. Altså priskornet, og faktisk tre kills på sig, så er rigtig til fejl nu. Mm-hmm. Der er faktisk en rigtig god damage på ham her. Men nu kommer Kristoffer op, kan de tage det for gøden her, for jeg hænger ikke det her med det samme. Priskornet bliver forholdt til Lohi. Der er på ham, det går faktisk ned med det samme. Hold nu op, og nu får han højt til Lohi Kristoffer, men Might er der op til at lige stoppe ham. Hold nu op en damage, der kommer ud fra Alec der. Sæt dig ned, priskornet. Der er intet, jeg gør. Hele tiden kommer ind her med det samme. The Calling kommer også ind, samtidig med at Sleeping bare er et botlane og bare pusher for det her inhibitor tower med det samme. Sådan afgang skal ud her for Sleeping, for han ved godt, at han skal ikke prøve at fight den her Sleepings Yorick med det samme her. Push, godt push i midlaner fra Jeppe Hård og fra Ekos. Flash ind her fra Kisef, som prøver at komme ind på... Gator Fisk kommer ind her på Jeppe Hård. Vi vil tænke, at Kisef går ned her og tænker, nej, samtidig med det kommer et TP ind fra Vivi Mobsten med det samme her. Ekos går ned til Nullsek, men rører også ned til Jeppe Hård med det samme. Eller faktisk, i Vivi Mobsten er virkelig stærk. Mig er virkelig low, men han beskytter Sleeping her. Mig godt ned dobbeltkill over til Vivi Mobsten. Kalkisen kommer ind på Sleeping. Sleeping er voldsigt low her, bliver stået med det samme. Og et kill over til triple kill til Vivi Mobsten. Sådan der. Og belønning er selvfølgelig en Inferno Drake, når den allerede er spawnet dernede. Er du sindssygt, det var godt spillet igen, ja. af Hobo Vikings. Altså, den er 8-15 nu. Det var en 4-1 der trade, altså. Mm. Og nu har de faktisk overhalet Ventus i Goldstand. De har været bagved det meste af gamet. Så det der, det var lækkert, vildt godt kalkuleret spillet af Ventus. Godt TP for Remorphen, der kommer ind. For god CCA på dem alle sammen. Det er jo, de lige mister Echo i svinget. Mm. Men det, altså, det er et offer, man har lige til at tage. Ej, fuldstændig. Altså, dog skal man ikke lave sjov med, at alle der finder sig altså pushet ind. Ja. Der står stadig til 2 tower i botlane, så til 1 tower i toplane over Ventus, men der er altså ingen towers, kun lidt til 1 tower i, altså, i midlane for Hobo Vikings. Ellers er altså deres inhibitor så næsten åben, altså man kan sige, de har lidt inhibitor towers, men det er det. Altså, så hvis Sleeping bare går amok, mens de vælger at teamfighte, så kan det altså godt gå hen og blive sort for Hobo Vikings selv, de er foran nu. Det er du fuldstændig ret i, men man skal ikke sådan der undervurdere den her Baron buff, når de allerede er pushet så langt, så kan det gå virkelig hurtigt med at accelerere for mod det her Nexus, altså. Og på Baron buff, der begynder at blive sat fokus på makrogamet her omkring Baron, fordi der kommer rigtig meget vision op omkring, især for Hobo Vikings, som har den altså, dominerende vision op omkring Baron nu. Der er lige en enkelt word i bushen, men ikke noget så på selve Baron, men de kommer ind og clear nu fra Majts side af her. Forstår det nok, men Alec er faktisk på vej op. Kan Majts nemlig ud af det, kan han nok. Han jumper bare over væggen her med det samme, men nu er der altså begyndt at groove for hele Hobo Vikings, så faktisk begynder Baron her nu, og simpelthen priskunder om backer, men samtidig selv hvis jeg sliver nede i botlane, så altså gør godt at push, og hvis de ikke anser det, så kan jeg godt komme op for en hibber her, tror jeg, fordi Maiden er altså aktiveret, vælger, de har fight for den her, der er TP op på sleeping, vælger han at bruge den, vælger han bare at gå på push i stedet for her, de har altså brætter den ikke, det går ikke så hurtigt med den her Baron nu, en gate var 12 faktisk, kan den komme ud her i hylde, så kommer også ud i mig, der faktisk. Ja, det kan jo komme ud, men de får ikke rigtig noget på det, så der er mange ulti, de brænder. Samtidig vil Sleeping altså bare ved med at pushe botlane her, og får en hibbler næsten på det her, hvis ikke de kan vælge at gå for den. Det er altså virkelig ærgerligt kaldt det her fra, hvad hedder det, Hobro Vikings, fordi de får ikke en skid af det, de sover Baron. De ved godt, at de ikke kan tage den her fight her, fordi de misser 2 ults på en gang. Og nu begynder
Ventus faktisk på den her baron, de har to mangeblæk, som de sparer rigtig hurtigt ned. Samtidig med, at der er sådan en hippe, der røg her. Og Silvano på Slimmer, han har faktisk bare kunne begynde på Nexus Tower og sådan noget. Det kunne vi jo op, der er til at stoppe ham. Og han ender næsten bare alene, mand. At Hobro Vikings bare står dernede og tæller tommelfingre. Hvad sker der? Stop dog lidt, mand. Han er på en rampage, altså. Gør ikke noget ved ham. De bliver bare ved med at være nede af baron. Altså, han er i gang med at ende næsten. Trænger ud nu, men det er så meget tid, at de bare spiller rent med baron. Og det tager, giver sådan en hippe og et Nexus Tower over til Favre for Ventus. Det er virkelig voldsomt at give det for ingenting. Altså, de findes jo ikke engang baron. Altså, nej. De er meget, kan man sige, svagt beslutsomhed fra Hobro Vikings side af, hvad de skal gøre der. Ja, jeg ved ikke, hvad der er igennem hovedet på dem. Det er så, fordi at ja, de påbegynder baron, men det er bare næsten ikke worth it i forhold til, at de næsten mister begge en Hippler Towers oppe i toplane. Mm. Altså, i deres egen base hedder det, eller Nexus Towers faktisk. Så ja, det er bare overhovedet ikke worth for dem. Også selv hvis de bare havde givet baron over til Ventus Esport, så ville vi komme op og stoppe det her. Måske næsten stoppe den Hippler. Og så bare så pushe ud, når de havde Wailed Barry Buff ud. Så jeg forstår ikke helt, hvorfor de vælger at tage den der beslutning. Det forstår jeg virkelig heller ikke, men der er ikke noget men der. Det var virkelig svag beslutning af Hobro Vikings. Ja. Og nu leder mig og Piskun, altså efter noget vision, de skal lige have klaret her. Nu leder de altså for at gå for den her Baron igen. Fordi at holdet på vej at rotere op, og Sleeping fortsætter bare sit insane push i botlane. De kommer op, sådan er dernede her, altså ikke TP op. Det har Sleeping altså, så de skal altså passe på nu her på Hobro Vikings, hvis de vælger at gå for den her Baron. Det gør de ikke, de går ned i midtlanen nu, så det ud til. Men så Liko Moxen kan bare rigtig kæmpe mod den her Sleeping, tror jeg. Sleeping er bare næsten for stærk, altså. Han er ikke made'en op endnu, så han skal også passe lidt på, fordi at nu ser vi i hvert fald, at engage handle, men de går fra det her tier 2 til midtlane i midtlane tower. Nu er Jeppe Hård altså rimelig fanget derinde. Okay, han kan faktisk komme ud her, fordi der kommer også et flash fra priskunder for ikke at blive fanget her i midten. Det er godt værdigt foran Hobro Vikings, men altså ikke meget. Foran er de næsten ikke alligevel, fordi der er sådan en hippler dernede, og den Nexus Tower der også er nede for dem. Kan vi tjekke, hvilken Drake der spawner? Det er sådan, det begynder bare lidt spændende, synes jeg. Det er en okay, Cloud Drake. Og det bliver rigtig lækkert for Sleeping, hvis de kan få noget over på ham. Men nu ser vi altså en stærk push, der kommer ned igennem midtlanen for Hobro Vikings, som bare runner lidt down. Samtidig med, at vi må opstå desperat over at defende det her botlane. Vi nu, hvor midten er aktiveret dernede, så altså, bliver det svært for ham at answer det her push her. Og nu igen, der mangler noget beslutsomhed over for Hobro Vikings, fordi de går for det her stærke push i midtlanen, men trækker bare ud igen med det samme, uden rigtig at få noget ud af det. De får et midtier tower, men det er bare ikke nok i forhold til, hvor meget Sleeping kan gøre op i det her toplane. Prøv at se, altså han pusher bare med at pushe ind. Han har supermænd med sig. Han har maiden med sig, der kommer ud, der ikke gør en Sleeping, der er faktisk fortrående low her. Flasher ind med tårnet her, fordi Sleeping går nok ned her med det samme til, at vi kommer op, så det gør han. Faktisk kifter sig også dernede, så var T-pæde ind her. Men kan han overleve, at han Gator Fischer kommer ud her, kan han få ikke frem, det gør han ikke. Alle kommer også ind, og det er en død Kisef, der er højt sandsynligt. Ej, vent, slipper han faktisk ud her. Kan de ikke komme ned og tage sig ned? Det kan de ikke. Kisef dør her til Attic med det samme, som nu faktisk er 5-1. Virkelig faretroende stærkt. Det var det her. Det var nok chancen for Ventus at tage Baron, men de bluede det. Fordi at Kisef TP'ede, så de havde ham ud og spillet, så der kun 3 til det. Det var ikke nok. Og nu er det altså en chance over Hobro Vikings for at tage den her Baron. De nu 3K guld foran. Det er faktisk en god chance nu, hvor Sleeping er nede, men han når nok at komme op inden den her. Nej, det gør han ikke engang, tror jeg. Nej, det er måske. Han har kun 11 sekunder, så han har TP, så de har mulighed for at komme ind. Det 0-6 står her anden, men det er faktisk chunket rimelig godt af Liam Austin, som stunner ham her. De har ikke mulighed for at komme ind og konteste det der, tror jeg, desværre. Kig på Nidalee. Og der kommer faktisk TP ned i botlanen fra Sleeping, så nu skal de altså på, for nu pusher han altså op. Han er ikke maiden, men altså kommer der en Nidalee, kommer han kan komme ind og tjæle den her. Så flasher faktisk ind, og han tager den ikke desværre. Liam Austin tager den lige foran næsen på ham, og nu ser jeg nu faktisk alt for langt inden, hvad laver han? Du går bare ind, og nu er Pritzkund også nede med det samme. Det er faktisk en næsten helt dødt team over til Favre for Hobro Vikings. Men så er Sleeping stadig i boldlægen, fortsætter det her relentless push, som han bare altså, insisterer på at lave. Du er nødt til at backe rigtig for ikke noget ud af det her, du bliver nødt til at stoppe Sleeping. Ej, det var altså. Man kigger midt. Prøv at kigge midt. De åbner nu basen. Det gør de, og det er højst sandsynligt en hippet også dem her, det her. Fordi der er så lang tid til, at der er 14 sekunder til mig kommer op. 15 sekunder til Nulltid kommer op. Så altså, det er den hippet, der over til på Hobro Vikings det her. Og udligner faktisk på en måde næsten. Bortset fra, at de stadig har et Nexus Turret, der er nede i toplanen. Og de fortsætter faktisk pushet her. Kan I få et Nexus Tower? Det er mig der op. De går for end. De går for end. Endet, hvad sker der her? Vi måtte se på her. Kan de gå det her? Lige med også en laser fisk kommer ud her. Alle kommer ind. Rigtig god skade. Nulltid faktisk voldsomt meget ned. Kolden kommer ind her. Så er aflægget aktiveret. Heroes Indtid kommer også ind i toppen. Alle går ned med det samme. Kan noget ende? Er det det? Hobro Vikings, de ender lige i sidste øjeblik. Sådan. Hvad sker der? De run it down midt.
Det er sådan, de gør det. Hvad sker der, Hobro Vikings venner gamer? Som vi troede, at Ventus havde det deres hulehånd. Så Hobro Vikings venner, det er bare at run it down, efter de har fået 3 ned. Hvad sker der? Det var voldsomt godt spillet, det der. What? Ej, men det der, det var... Nu er der varmt blandt i kampen, man. Det var... lad os lige lave recall til fredagens Fnatic mod G2-game, hvor der også base race til sidst. Det var lidt det samme som det her. Sleeping måske vælger at overextende sit push en lille smule. Fortsætter at blive ved med at push der botlane. Og det giver altså en Baron over til Hobro Vikings der, og får tre af spillerne over hos Ventus. Og det betyder bare, at nu runner det bare ned midt. Og der kommer også TV interview med Moften til sidst, som bare altså konkluderer det, men de var fandme også tæt på at dø alle sammen. Det var de alle sammen virkelig tæt på. Det var, jeg tror, de var rigtig, rigtig tæt på. Der var stunts ud over det hele, og der var champions ud over det hele. Ja. Det ud til højre og venstre, men de når for de sidste basic attack ind på Nexus, og det er også det vigtigste basic attack af dem alle sammen. Ja. Plus 50, ikke? Sådan der. Hold nu op. Du havde jo forventet at se Ventus vinde den her. Det havde jeg i hvert fald. Især da den der sleeping begyndte at fyre sin suveræne split push af jeg. Ja. Da han stod op i basen alene mod Kennen, der tænkte jeg, nu laver de et dumt call. De sætter kun Kennen derop alene, og så ender sleeping. Og så ser man det der. Jeg havde forventet, at du måske bare vil reset, efter de har taget en hip nu. Ja, altså det er bare run it down. Det er bare, altså... Wow. Monkey tactics, det runner bare ned, og det virker bare, altså... Hold nu kæft, hvor er det sindssygt godt spillet, det her Hobro Vikings. Og første runde slår faktisk Nordic Masters Ventus eSport. Utrolig godt game, og vi er tilbage med andet game mellem Ventus og Hobro Vikings lige om 5 minutter.
friends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you play for reaching greatness, relentless you survive. Velkommen tilbage mellem kampen imellem Ventus e-sport og Hobro Vikings. Vi kommer lige på baghælen af et sindssygt fedt game, hvor Hobro Vikings faktisk ender med at tage sejren mod det tidligere Nordic Masters, fordi at de ser en chance for at runne ned og tager den helt utroligt flot. Tager den her chance og runne ned og ender gamet. Flot TP, der kommer ind op fra, hvad hedder det, Virgo Mobsen, og ender gamet på en sindssyg note, vil jeg sige. Fordi det så faktisk ud til, at det var pushet helt ind fra Sleeping i botlane lige fra start af. Men ser bare den her chance med det samme. Snart jeg har taget Baron, de har fået 3 over for Ventus. Ser de chancen, okay, så kalder den, nu er det 5 minutter, drenge, og så kommer de ned og ender gamet. Mm. Hvad siger du til det game, der lige var her, Bertram? Jeg synes, det var så spicy. Altså, jeg havde selv spået Ventus e-sport til at vinde den. Og igennem det meste af gamet, tænkte jeg, okay, den her, den tager de. Sleeping er simpelthen for stærk i det her sidelane, og han er for stærk til at pushe ind sammen med Maiden. Men så ser vi den her Baron op ved Baron, hvor Sleeping bare bliver ved med at pushe. Han bliver ved og ved og ved, og det ser godt ud for ham. Men i det sekund, at de får Baron og turner den her fight, og folk får de her death timers, så pusher de den bare ind. Da de så nåede til inhib, der tænkte jeg, okay, de resetter nu, og så får de styr på tingene. Ja. Men nej, det gjorde de fandme ikke. Nej. De gik all in, og de gik fandme for Nexus. Ja, og de gør det pissegodt. Det er en så god beslutning, vil jeg sige. Jeg synes, i starten af kampen, synes jeg, det var sådan lidt en poorly beslutsomhed fra Hobro Vikings, da vi så første Baron-kamp. Men så lige pludselig, så får de styr på deres ting. Bum, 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 bum. Og så sidder de der bare. Ja. Og det er vildt godt call at gå for den her. Men det var fandme også et risky call. Det var det, og jeg vil vildt gerne altså, lægge det over i forbindelse med Fnatic-kamp mod G2 her i fredags, hvor det også var et base race, der endte. Og det også var en teamfight, der gik over til G2. Men Fnatic ser chancen og altså, bare tager det her run ned sammen med Reckless og Hyllesang, som bare
tager runnet for den her Nexus. Der er en Hippler, der lige ved at spore, men de kommer op og ændrer gamet og vinder over K2. Mm. Og jeg ser præcis det samme, som der sker i Hobro Vikings. De tager bare en vildt god beslutning og ender spillet, fordi de ved, de kan nå det. Ja, præcis. Og jeg synes, det var super fedt at se nogle så fedt et play, fordi det var så tæt på, at de ikke nåede det. Ja. Det var, jeg tror, det var et basic attack fra at slå personen ihjel, der stod og slog på Nexus. Men nu skal vi tage ind i andet game mellem de her to stærke hold. Og hvad tænker du på ryggen af sidste game? Hvad tænker du så, vi kommer til at se det her game? Jeg tror, at Ventus Esports coach har lige hævet fat i dem og sagt, okay drenge, nu skruer vi lige ned for charme, og så begynder vi at spille noget makro, noget split push igen, men måske ikke så overdrevet. Udover det, så tror jeg, at Hobro Vikings, de er hype lige nu. De ved, de kan gøre det her, og de ved, de kan tage den her 2-0. Ja. Så jeg tror lige nu, der kommer det til at være sådan, at Hobro Vikings, de kommer til at køre på det her momentum, og jeg tror, de kommer til at køre den i hus. Ja, ja men det er kun tiden vise, kan man sige. Det er jo op til Twitch chat. Hvad siger I? Bliver det Hobro Vikings, eller bliver det Ventus, der tager den, eller går vi måske over i et tredje game? Det er jo, altså, det er jo også en mulighed, hvilket kunne være rigtig lækkert. Noget, jeg også lige snakke om, det var Alec på den her Katarina. Noget, som vi tvivlede lidt til at starte med, men faktisk gik hen og gjorde det helt utroligt godt. Ja. 6-1 eller sådan noget, tror jeg, i det her game. Og vildt dominerede, han spillede det safe, forholdsvis safe, og så fik kun en enkelt død over på sig, men kom ind og carried det og spillede rigtig, rigtig meget, og fik sindssygt meget skade af på Katarina. Ja, fuldstændig. Så jeg vil sige, at kudos til Alec for at tage et risky pick, men bare altså køre det igennem og gøre det rigtig, rigtig godt. Og jeg synes også, vi så, hvad en Katarina faktisk kan gøre, når hun går 2-1. Altså, vi så en top lane, hvor hun stod mod Syndra, hun stod mod Critics, som spillede Braum, hvis folk lige har tunet ind. Så ser vi bare den her one-shot potential, som Katarina har. Bum, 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 død. Jeg går videre på Critics, men så saver mig Critics, og så når de væk, eller og så når Katarina væk i live. Det er det, der chokerer mig mest. Helt klart, og nu er vi faktisk på vej ind i draften her i andet game. Og hvad tænker du, vi kommer til at se? Kommer vi til at se nogle flere tightbands over mod Hobro Vikings nu? Jeg tror, at det bliver... Ja, jeg tror, der kommer nogle target bans. Jeg tror, at de i hvert fald vil fjerne nogle af de carries, som for eksempel Sevir. For vi så faktisk Sevir med nogle ret shady, med nogle shady kuger. Altså, hun ramte nogen, bare... Jeg ville tænke, jeg ikke havde ramt. Ja. Hvis jeg skulle sigte. Måske så fjerne nogle af de carries, men jeg kunne også godt se de target bander Wiggy Mobsen. Fordi han performede altså også virkelig godt. Ja, det gør fordi især det sidste TP var nok det, der kom ned og secure den her sejr for Hobro Vikings sidste game. Den første ban er Veigar over imod Ventus Esport. Og det snakker vi også om sidste game, for han var også bandet sidste game, at det skiller lidt det her voldsomme late game kom lidt ned, at de, vi har set Veigar over på altså siden af Ventus, og nu rører Jarvan også, så den ikke kommer over Bartoli igen. Bartoli gjorde det faktisk udmærket sidste game på Jarvan, vil jeg sige. Så han fandt nogle super gode kataklyser. Det er det. Og generelt stærk champion overall, var næsten til 100% pick ban ready, og så det er de sidste patches, så helt forståeligt, at de vælger at bande ham ud. Mm. Men det, vi skal lige mærke i, det er, at der er altså et first pick over på Hillrød, eller undskyld, ikke Hillrød, på Hobro Vikings, det her game her. Så de har muligheden for at lave et priority pick. Det er du ret i. Cillian bliver også bandet ud her igen, og ja, det er sådan, vi snakkede om. Det skal vi ikke have over på Ventus side. Alec bliver picket ud, men jeg synes, det er fedt at se, at selvom de lige har taget den, så vælger de stadig at vise respekt til Ventus Esport med at tage de her picks, som de ved kan gøre en forskel på deres momentum. Ja. Altså, fordi de ved, at Ventus skal finde ud af at bruge dem. De ved, at Ventus er utroligt dygtige spillere. Samtidig ser vi altså Katarina pick the road. Det vil nok lige tage ban Alec her. Det skal de ikke have igen, fordi at, som vi sagde tidligere, han er altså spillet vildt stærk, Katarina. Det har han virkelig. Så Jace rører også ud igen. Jace, det havde jeg måske ikke gjort. Jeg havde måske bandet en anden, og så havde jeg first picket Jace. Ja, det tror jeg ikke, vi kommer op sådan noget lyst til, uden at vide det, men ja, det, jeg tror bare, det er faren for, at det måske går over på Ventus, hvis de har en plan over priority pick noget andet. Det er svært at sige, men Jace er jo bare en overall stærk champion, og har god at have abortet. Mm. Især når man er op mod sådan et powerhouse af et hold, som er Ventus. Ja, fuldstændig. Og der ryger Kennen her, så den ikke går over på Mikkel Mobsen. Ja, de har måske været lidt træt af det, så Mikkel Mobsen lige hjalp med at endte game sidste gang, og generelt var rigtig god til at anse deres split push for sleeping i botlane. Så ja, priority pick Galio, det er faktisk noget tredje gang, vi ser priority pick Galio bare i dag. Nej, vi faktisk lige sende, bliver hoppet her. Måske lige hoppet. Til var 12. Det kunne være lækkert pænt fjern, okay. Det tvivl er stærkt på at se, men det kunne være spændende. Hvad sker der her? Vælger han rent faktisk en pænt fjern? Det gør han. Ej, det gør han ikke. Nej, det bliver Galio, så priority pick. Okay, bliv lige. Jeg fik lige lidt hjertebanken her. Men Galio, priority pick once again, som vi har set 1000 gange før.
til over til Jeppe Hård her, som har også spillet i sidste game. Gjorde det rigtig, rigtig godt. Fik rigtig mange gode Q-tårns af. Eller undskyld, Flash-tårns af her. Ja. Så helt klart et godt pick at få over på Jeppe Hård igen. Nu er Sleepings tur til at vælge, og priority pick måske til priskorn eller til Might, det ved vi ikke. Det kunne være, at vi sender over til Might igen. Det kunne være lækkert at se. Fresh bliver priority picket her, ser det ud til. Det er du ret i. Kisef har vist sig at være rigtig, rigtig god Fresh-spiller hele vejen igennem. Altså, gennem splitten indtil videre. Og Fresh er også bare en utrolig god supporter at have på holdet. Altså, gør rigtig meget flere hold. Har sindssygt meget disengage, og også altså, generelt meget lockdown til de her priority targets. Noget, der lidt undrer mig, det er, det gik jo ret godt i det her botlane, Lucian Brom. Ja, det gør det. Og både Lucian og Brom var åben, så de kunne faktisk have fået dem begge to. Det kunne de, ja. De er faktisk begge to åben, ja. Så det spørgsmål er, om de vælger at gå for den over hos Hobro nu, hvor de faktisk er åbne. For nu bliver altså en licens over til Might igen, kan man sige. Der er lavet ikke igen, fordi jeg har spillet Nidder lige sidste game, men Might på en utrolig god, dygtig licens. Helt god mekanisk spiller. Nu lærer Pantheon hoppet igen. Altså, er det bare sådan en intern joke, de har over Hobro Vikings, eller hvad? Det må være noget sjovt. Ja, jeg tænker ikke, det er Pantheon pick, jeg tænker sig at tage, men det kunne være spicy at se. Jeg vil elske at se et Pantheon pick. Men så skal de gå for det her early game, for 30 minutter ind i spillet, så gør Pantheon ikke så meget længere. Vladimir kommer over til Viggo Mobsen her. Højst sandsynligt. Volibear. Kom nu med den. Det er ikke lukken. Vi kan så kom nu. Jeg tvivler på, at det bliver en Volibear. Jeg tvivler meget, meget stærkt. Men det bliver altså en Vladimir over til Viggo Mobsen. Også en champion, som har spillet utrolig meget solo queue, han har været utrolig glad for os. Vi så jo på gym her mellem Hilo Esport og Vox Vibers, hvor meget så arbejder meget skade, end hvad man kan få ind i sådan et game her, og meget han kan bidrage med til holdet. Og der var den. Lucian, ja, der kom den. Så spørgsmålet er, om de, altså nu har de picket Fresh, så de vælger nok ikke at tage en Braum herom, men de har mulighed for at bande den ud, kan man sige. Det tror jeg også, de vælger at gøre, så der ikke kommer en Lucian Braum kombo om på Jeppe Hav og Ekos. Jeg tror ikke, at det er nødvendigt at bande, fordi at, hvor vil du sende Galio hen ellers? Ja, det er rigtigt, altså man kan sige, men man kan sige, Nocturne også stadig åben. Det kunne være en mulighed for Hilo Esport, eller undskyld, for på Bo Vikings, så den er åben, og de har ikke picket en jungler nu. Ryze bliver picket her. Det er jeg rigtig, rigtig glad for at se. Ryze er en utrolig stærk champion, hvis han kan få lov til at bare at scale op, farme. Vi så det igen for at tage hensyn til G2 og Fnatic-kampen. Wunder, som var næsten ved det at vinde deres spil single-handedly, bare en one-man army på Ryze. Altså, lavet så utrolig meget skade, og hvis priskunderne kan få lov til at komme op og virkelig putting in work in a Ryze, så ser det altså sort ud for Hobro Vikings. Det er fuldstændig ret i. Og igen, tror du, det bliver Sleeping af Ford? Jeg tror, det bliver et Ryze over til priskornet, for at være helt ærlig. Men det er jo siden, det kan kat flex jo, kan vi sige. Rexha bliver bandet her. Vi så ham ikke bandet i sidste game, men også en utrolig stærk champion, som vi ser rigtig meget damage early efter hans mini-rework her i patch 9.4. Så ja, helt forståeligt, det vælger at bande ham ud, kan man sige. Nu altså, Braum er jo stadig åben, kan man sige, så det er en mulighed for dem at få over på Jeppe Hård. Jeg tror, de går for den, hvis ikke det er, at Ventus vælger at bande den ud. Yorick røg her. Den skulle lige have over på Sleeping igen. Det skabte rigtig mange problemer sidste game. Så ja, Yasuo ryger også der. Ikke et band, vi så i sidste game, men også stærk champion, kan man sige. Vores forhold til at komme foran, vi har også set. Vi har både set utroligt sådan fedte Yasuo til det her, i den her LCD, vi har også set utrolig feeling Yasuo til det her. Ja, det er ligesom solo queue. Ja, han er en god eller dårlig. Har så feed, ikke? Altså, det er ligesom solo queue, ja, men også altså, en utrolig trussel her på banen, kan man sige. Så helt forståeligt, at de vælger at bande ham ud. Nu er det sidste band over til Viggo Mobsen her, og det bliver Kalista faktisk. Ikke et band, jeg havde forventet at se. Det er heller ikke, men det er, det er en stærk champion jo. Altså, det er det her. Der bliver hoppet en vein. Det gør der. Jeg synes, det med Vayne og Edgefield. Jeg håber lidt, det bliver en Vayne. Og for at, så går det vildt, fordi jeg hæfter late game med en Vayne og en Ryze. Altså, man kan sige, det samme med Edgefield jo også. Det er jo også et late game champion, kan man sige. Scaler utrolig godt op. Og så skal det måske til Kiffe, altså undskyld, til Sleeping Pig. Noget sådan noget som Poppy, som er åben, så han kan protecte Vayne lidt bedre nu, hvor at Nullsirk, aka Pinoy, rent faktisk har picket Vayne. Så tror jeg, at vi skal se et tank pick op til Sleeping for at skabe noget mere disengage og noget mere peel for 06, så han kan få lov til at scale op sammen med priskornet. Det er fuldstændig ret i, men jeg glæder mig super meget til at se den her Lucian vs. Vayne. Ja, det gør jeg også. Altså, de skal passe på nede i botlanen, fordi at Lucian early game er utroligt stærk, at jeg carry 1v1. Selv Sandro pick over til Alec. Lækkert, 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 lækkert. Og der har vi ham igen. Kom nu med den. Pick ham. Det var rart. Jeg tvivler. Men Lissandra pick for at komme tilbage til det. Nok selv er stadig åben.
Hvad siger du? Nok er det stadig åben. Det er han, ja. Det er en mulighed over til Bartolde, fordi de har ikke picket en jungler endnu. Så det kunne være lækkert at se den her Global Cup med det her Heroes Entrance og Paranoia sammen i en. Det giver altså bare helt utrolig meget til en teamfight. Og godt stærkt engage. Altså, så, men ja, men, ja, bliver det en pæn fan, det tvivler jeg på. Sinsau kommer ind der i stedet for. Også fungerer super godt sammen med Galio. Rigtig stærk engage og kan komme ind. Ulte alle andre væk og fokuser et target, kan man sige. Og så kan vi gå op og følge, undskyld, jeg behøver at følge op på det med Galios Heroes Entrance. Indtil videre, nu har vi altså kommet over for at bruge Vikings, så hvad tænker du om det? Super, super stærk teamfight, kom. Altså, virkelig stærk. Vi har Lissandra. Hun gør bare så meget. Hun kan push waves ind så hurtigt. Hun kan være overalt på mappet meget, meget hurtigt. Galio. Du der kom Poppy, som jeg snakkede om der. Helt korrekt på min analyse der. Poppy over til Sleeping. James, som vi ser, spiller rigtig, rigtig meget og kommer til at hjælpe Nullsik og Pøskornet virkelig, virkelig meget, hvis de bare skal have lov til at scale op. Og det er det game for Ventus, som bare skal gå op i de 30 minutter og over for dem. For tror jeg, de håber på i hvert fald. Men igen, lad os komme tilbage til, hvad vi synes om de forskellige comps. Jeg kan virkelig godt lide Hobo Vikings comp, fordi igen, det er en teamfight comp. Det er en comp, hvis de står i en Baron Pit, så ser det rigtig sort ud fra Ventus side af. Altså, virkelig. Ja. Fordi en Lissandra W, den kan ramme ret mange. En Vladimir Ultimate, super stærk. Lucian, The Calling, ja. Super stærk Ultimate også. Galio, Heroes Entrance, oven i det hele. Ja, det er rigtigt, men jeg er heller faktisk mest til Ventus, vil jeg sige, fordi at det er en langt mere kontrolleret draft, de har taget her. Det er langt mere for late game, det er langt mere at spille rundt om. Spiller ret langt mere rundt om 06 Vayne pick her. Der er noget så altså Fresh, der er Poppy, der lige sendt til bare at disengage for ham, hvis der kommer problemer. Så det er en comp, der er bygget rundt om 06 det her. Og også priskunder på den skyld til at bare at få noget damage af med det samme og hurtigt og meget af det. Så jeg hælder helt klart til Ventus, men man kan sige, det kan også begge veje. Jeg kan godt se, hvor du vil hen med den her teamfight-orienterede comp over hos Hobro Vikings. Men det må tiden vise, kan man sige. Om vi går over i tredje game, eller det bliver 2-0 til Hobro Vikings. Jeg håber lidt, vi går over i tredje game. Det kunne være fedt at se. Det kunne være ret crispy at se. Men jeg tror, hvis det går i tredje game, så tror jeg måske, at Ventus vil tage den. Fordi at så har de momentum med sig. Ikke? Selvom man ikke lægger så meget mærke til det, så det her momentum, man kunne hive ind i et andet game, det er faktisk en lille fordel at have. Fordi det der med at være sikre i, hvis vi fucker det her op, så har vi stadig en chance til. Ja, det er rigtigt. Jeg er helt enig. Men indtil videre, der vil jeg sige, altså Hobro Vikings viste, så skal vi tvivle lidt på dem, men de viste jo, at de kan fandme finde ud af det. De ved, hvordan de skal spille, de ved, hvordan de skal tage deres chancer, ved, hvornår de skal bruge det her lead, de får. Og det gjorde det, og det er derfor, de vandt sidste game. Så man kan sige, jeg vil ikke lægge nogen penge på bordet indtil videre, fordi at det, altså, det kan gå meget begge veje for mig, det her. For det er to helt utroligt stærke hold, det her, som begge to har vist deres værd. Det har du fuldstændig ret i. Men altså, Jeg sidder lige og overvejer, hvordan Poppy Vladimir, den bliver. Altså man kan sige, det er bare en Spectres Cowl for Sleeping hurtigt, og så gør Vladimir ikke så utroligt meget. Viggo Mobsen skal gå for at tage noget early harass, for noget god fighting end early, men man skal altså heller ikke undervurdere Poppys skade early game, fordi det er altså forholdsvis meget. Så jeg tror altså, i lang løb, der er det en lane, der går over til Sleeping. Det er, tror jeg er ret enig i. Samtidig jungle, tror jeg, at Maja skal passe på, fordi Sensau, hvis han vælger at gå Hell of Blaze, hvilket han nok højst sandsynligt gør, var 12, så skal Maja altså passe på, fordi det er rigtig meget damage, en Sensau kan få ud early game i spillet. Samtidig, Lucian Galio, det er næsten det næstbedste i forhold til Lucian Braum, to rigtig høje priority picks i den her botlane mod en Vayne Fresh, som skal spille meget mere sikkert, skal spille meget mere kalkuleret, eller også skal Maja lægge noget fokus i botlane og prøve at få Nullsirk foran. Det tror jeg fuldstændig, du har ret i. Jeg glæder mig allerede rigtig meget. Ja, det bliver lækkert det her game. Jeg glæder mig også utrolig meget, og vi er så småt på vej ind af Tornado Twist om 45 sekunder. Men indtil videre, så jeg synes altså, at vi skal lægge mærke til, at der er generelt rigtig, rigtig meget CC på bordet her. Især over for Viggo Mobsen, eller undskyld, ikke for Viggo Mobsen, for Hobro Vikings side af. Der er altså Heroes Entrance, der er både Lissandra, altså Glacier Casket, der er W'et, der er sin Sau knock-up, der er rigtig meget, de kan få, og det er bare en teamfight-orienteret komp, de har picket over Hobro Vikings. Det synes jeg, det er rigtig, rigtig enig i. Altså, det er virkelig sådan der, fanger de dig i en jungle, så er du død. Det er det, ja. Og det er rigtig meget lockdown, de har. Altså, det er rigtig meget singletag, de vil gerne gå for nogle picks. Og jeg tror altså, vi skal se et meget mere kalkuleret spil over for Ventus, som vi er rigtig, rigtig gode til. Vi bare gå hårdt for det late game, gå hårdt for at beskytte nulserik, få Vayne op og scale. Det for at tage det tilbage til Ventus mod Wicked, det var det, vi så fra Wicked's side af. De byggede en helt komp kun rundt om Lopa, som spillede Vayne i to games. Og
blev simpelthen så stærk og carried dem hele vejen til sejr i 2-1 til Wicked Gaming. Og jeg synes, vi ser det samme. De har taget notits af det over hos Ventus og gør lidt det samme her, synes jeg. Især med Poppy og Fresh rundt om banen. Det er virkelig, det er fuldstændig ret i, og nu glæder jeg mig super meget til at se, hvordan den her kamp kommer ud. Fordi at vi har virkelig nogle picks, der er stærke her. Altså, vi har nogle Lucian, vi har en Vayne, vi har det hele, altså. Jeg glæder mig virkelig. Jamen, det gør jeg virkelig også, at jeg glæder mig utrolig meget til at se det eksklusive game. Vi ser faktisk en aftershock på Lissandra. Det er længe siden, vi har set det. Det er faktisk tilbage for 6-7 patches eller sådan noget, vi så rigtigt. Det var utrolig stærkt, men vi ser faktisk tilbage på Alec. Og jeg glæder mig til at se den her midlane, hvordan den kommer til at ud. Det er Alec, der skal tage lead i det her lane. Det er Alec, der skal bestemme det her lane her, tror jeg. Han skal tænke, okay, hvordan gør jeg det her bedst? Hvordan tager jeg det her game i min fordel? Og så skal han have hjælp fra Bartoldi, fordi Ryze er altså bare et nemt target i lanen. Hvis han vælger at pushe ind, fordi Ryze har den der wave clear indbygget i hans kit, især når han bare vælger at gå for clear, kan man sige. Så vil han automatisk pushe ind, men det kan også bare svare sig, fordi Alec har altså rigtig meget wave clear og gør bare de her ting rigtig godt. Men hvis lige bare bliver mærke i, at det er to champions, som begge to er vildt gode til at roam ned i botlanes og toplanes for at få, så secure nogle kills her. Med Realm Warp fra Piskornet og med Glacial Path fra Alec. Så botlanen og toplanen skal også på, vil jeg sige. Det er virkelig, du fuldstændig ret i. Der skal være nogle SS på plads her, vil jeg sige. Det er og nogle tings af det hele, altså. Ja, altså, men indtil videre, så glæder mig til at se, hvordan botlanen kommer til at fungere. Om Ventus, de kan tage det her og sige, okay, vi skal bare spille safe, indtil vi skaler op og bliver stærke. Eller også skal vi bare vente på Might, og så tage nogle secure fights. Det tror jeg, det er den, de skal gå efter, og jeg tror helt klart, det er det, de vælger. Fordi at nu er det sikkert, hvis han kommer op og bliver fedt på vane, så er det her game slut. Og over 30 minutter, så er det her game slut. Det er jeg helt sikker på. Det der skal selvfølgelig passe på, hvad du siger, men ja, der vil det er tæt jeg på. Det er tæt på. Ja, men igen, vi skal passe på med en fan på vægen. Vi har været forkert før på den. Især i sidste game, kan man sige, hvor det Hobo Vikings endede gamet på små 20 sekunder, som tog os helt på røven, kan man sige. Det gjorde det virkelig. Ja. Man er næsten ked af det over, men det ikke ved at vinde, så ville vinde. Ja, det der blev jeg lidt trist. Ja, det skal jeg ikke være ked af det, man kan sige, det er dejligt, at Hobo Vikings vinder, det er der ikke nogen grund til, at skabe bias, ikke? Altså. Ja, nu er Minions spawnet, og der begynder at blive altså, taget en red buff her, red side for begge junglers her, starter de. Og tror du, der kommer noget invade fra enten mig eller Bartolde side her? Altså, ikke nu vel, men jeg tror, at mig, han kan godt lide at gå ned i de andres jungle. Mm. Det ved jeg, han kan lide. Men han skal passe på, for jeg tror, at det er et trade, som går over til Bartoldi her early game i hvert fald, især med Hail of Blades. Samtidig ser vi, altså nu skal Ekos og Heber Hård, de skal altså begynde at spille aggressivt, tror jeg, hvis de gerne vil ind og stoppe Nullcirk fra og skade op. Samtidig ser vi, at Bartoldi der faktisk allerede nede i den her bush og lige clear den for wards her, men der er ikke nogen, så han smutter igen så smart. Men nu er mig faktisk op, og måske skal koste den her skoldcrap. Nej, han smutter faktisk igen og går på sin blå buff i stedet for. Så jeg tror heller ikke, han tør tage den her fight, for at være helt ærlig. Og det forstår jeg udmærket godt. Men ja, der bliver lige vist muskler fra de her to junglers her. Lige sige, okay, vi er her, drenge. Pas lige på, ikke? Ja. Og jeg tror også, det er vejen frem for Hobo Vikings, det her, det er enable deres laner, så at Ventus ikke kommer foran på de her lanes her. Fordi det er heavy scaling lanes, de har. Det er det virkelig. Hele vejen igennem. Og det samme med Poppy. Poppy bliver kun mere tanky, bliver bare mere unkillable. Og det er derfor, jeg forventer at se, altså jeg forventer at se et Mike gang tidligt. Undskyld, et Bartoldi gang op i top lane tidligt i hvert fald. Yes. Men det er også farligt for ham, fordi Poppy har lidt W til at stoppe det her engage fra Bartoldi med sit E. Det negerer ham fuldkommen. Der er intet, han kan gøre at stille op med det, hvis han har aktiveret det. Så kan han ikke komme ind på en. Andet med et flash selvfølgelig, men det vil være meget brændende for et næsten insecure kill, kan man sige. Så ja, indtil videre vil jeg sige, det kan gå begge veje, og jeg glæder mig utrolig meget til se, hvordan det her game forløber. Indtil videre, der ser vi faktisk, at Nullcirk faktisk på poker en lille smule ned på botlane, ikke noget, jeg har forventet. Samtidig er Might på vej op imod midlanen, men alle ikke altså pusher rigtig, rigtig langt ind, så der er rigtig noget ud af det, andet end han lige går for enemy Raptors. Samtidig er Bartoldi altså op i sin egen jungle, har ikke rigtig clear noget af Ventus jungle nu, så måske er det lille smule seers lige, der kommer over på Might her, men ikke noget betydeligt, kan man sige. Det er meget, jeg tror vi kigger på et meget passivt game indtil videre i hvert fald. Det tror jeg, du virkelig er ret i. Altså, jeg tror ikke, der kommer til at blive skørt så meget samtidig. Faktisk ser vi godt nok, at botlane, de kommer ind med sådan en resonance, men og samtidig kommer Glacier Path faktisk ind, fordi at Bartoldi er der til at svare det. Det er alle sammen forholdsvis low. Mig bliver vildt, vildt low. Alle bliver vildt low, men de slipper ud begge to. Alle sammen, uden at få nogle kills her. Så
no damage done. Der er lige en flash, der bliver brændt fra Majt, men også et blev ret fra Matolde faktisk for at komme ind og prøve at få Secure Kill på Majt. Så nu et flash op for begge junglers. Så der kom faktisk lidt eksplosivt lige der, som vi ikke havde troet at se. Det havde jeg i hvert fald ikke forventet, men godt timet med den W fra LG. Altså, bum, lige sind. Bliver lige stående, så er Majt ikke klar. Der kommer faktisk ind, men bliver skubbet væk her af flasher faktisk ind. Man får ikke noget, fordi Matolde er faktisk dernede. Kommer ind på Kitef, som er faktisk nogle low flasher ud her med det samme. Der får de ikke noget andet, end det brænder et flash for begge supports her. Et aggressivt flash fra Jeppe Hår, men et defensivt flash fra Kisef, som rører ud med det samme. Og der ser vi bare 12, der kan fokus nede. De vil gerne ikke have, at Nulcirk han skaler op. Så det ser vi altså, som vi også lige snakkede om tidligere, at Bartolde ligger altså noget fokus i botlane her, for at sikre sig, at de ikke kommer forlov til den her scaling vane. Ja, det kan jeg egentlig også godt forstå, fordi det er ikke sjovt at spille mod en vane. Altså, det er det slet ikke. Puha, det bliver... Nu er det sikkert, at jeg vil altså gerne frem og vise lidt muskler og poke en lille smule her, ser vi. Og har altså også vist sig at være rigtig, rigtig god at have en bil, altså habil vanespiller. Det er jo Pinoy, vi snakker om her. Så jeg glæder mig til at se, hvordan han kommer til at pulle det af. Altså, som det ser ud nu, så vi ser, at midtlanden er pulset fuldkommen ind. Priskornet er bagget, det er Alec ikke nu. Alec er faktisk bagget en gang, han har fået dobbelt darkseed her. Men der var altså røget en tier over på priskornet, så jeg altså... Jeg er helt sikker på, at det bliver et lane, som vi også snakker om, at alle kommer til at bestemme det her. Ja. I hvert fald indtil, at Mike kommer op og hjælper priskornet, hvis det, han gør det. Det er jeg ret enig i. Men jeg tror også bare, at det bliver en farmfest midt lane lige nu. Altså, det bliver ikke så meget action, og det vil egentlig også det, man har lyst til, når man både spiller Ryze og Lissandra. Det er det. Samtidig tror jeg, at vi kommer til at se en Wet Noodle fight op i toplanen. Sleeping mod Viggo Mobsen. Sleeping, som nu har ramt level 6. Men Viggo Mobsen bliver ved at heal op. Sleeping bliver bare for tanky, rigtig tanky at gøre noget. Den tror jeg i hvert fald snart. Og så kommer ind her, Mike kan ikke stjæle Rift, så Scuttlecrab'en lige foran ham. Den prøver desværre, men den vender med at gå over til Bartolde her. Samtidig ser vi altså noget god poke over på priskornet. Sonic Resonance kommer ind på Mike her. Aggressive Path kommer også ind, men Mike går disengager med et W over på et Warthog. Ja, det, der begynder at blive lidt aggressivt omkring midtlane i hvert fald. Det er der, vi har set alt fokuset være indtil videre. Bartolde er altså virkelig glad for at få Alec foran. Han vil ikke have priskornet. Altså, inden den alene. Han vil gerne have lane-controllen over til Alec her. Og det forstår jeg helt udmærket godt, at han gerne vil, fordi at det er rigtig lækkert at få en Lissandra foran. Det giver rigtig, rigtig meget, især med sådan noget som en Vayne på deres hold, som faktisk er gået cleanse, som vi også så sidste game, ind mod en Galio, og helt klart også kommer til at hjælpe ham, hvis det er, han bliver fokuseret af Alec, hvilket han kommer til at blive. Hvis vi nu snakker omkring World Vision, hvis du kigger ned imod bot sighting, så kan du allerede se en hel del wards, der er placed fra Blue Side, altså fra Hobo Vikings af, rundt om den her Mountain Drake. Ja. Som man så gerne vil have fat i. Det. Altså, det er ikke sjovt at spille mod en Vayne, der får de her 10% ekstra. Nej. Og vi så jo også, at der var gået to Mountain Drakes over til Ventus i sidste game. Så det der på brug, det tager deres forholdsregler. De tager lige og siger, okay, vi skal ikke have den her over på dem igen, så vi warders for sindssygt op omkring. Og nu er, altså, Bartolde er faktisk nede på den her Drake nu, men går faktisk ikke vælger ikke at gå for den her. Som vi også spurgte, det er indtil videre et meget, meget passivt game i forhold til, hvad vi så sidste game. Og det var rimelig nemt at forudse, fordi det er altså en late game scaling comp, de har taget over på Ventus, så de vil gerne spille safe, og det gør de også. Ja, det er du fuldstændig ret i. Men man må også sige, jeg tror også, det er det, man har brug for, når man er Ventus, at gå i late game, bare tage den roligt, efter man lige har tabt sådan en sejr. Ja, helt klart, og det er det, de spiller. De spiller efter går 30 minutter, og så bare vinder deres spil. Og går over i tredje game. Ja. Og det håber jeg også, vi ser, fordi at det er langt mere kontrolleret spil, og det elsker jeg at se her i LCD. For det er ikke noget, vi får lov til at se så tit, altså længere. Vi begynder at gå over i noget mere kontrolleret spil, generelt for alle hold, synes jeg. Men i starten så vi meget, meget sådan kaosagtigt spil med mange kills early game. Men det, jeg har gået væk fra nu, det er helt vildt med at se, at, vores, altså, at holdene har udviklet sig på den måde og gået over i en anden playstil. Det er jeg virkelig enig i. Altså, det er også bare lækkert at se sådan... Og hun kommer ind her på Ekosberg. Også fra, kommer ind fra Nulcirk her. Bliver halvt liv her med det samme fra Nulcirk. Men han får ikke killet desværre. Han har stadig flash og heal op. Nu er Nulcirk altså på en farlig vej. Han er på Crusade for at få fat i dem, men det er ikke nok. Samtidig er Bartolde i gang med Dragen, for nu ser vi altså, at Jeppe Hov og... Jeppe Hov og Ekos har altså pusset den alene, og har lane-controllen. Og Jeppe Hov er gået op for at assistere for at få den her Mountain Drake. Majt er helt over på den anden side i Bartoldes jungle for at tage hans blowbuff, og det er altså den første Mountain Drake, der går over til Hobro Vikings. Lækkert at se, og det kommer til at vildt at hjælpe dem senere her i spillet. Han er ved at roamet op mod topside lige nu. Ej, det tror jeg ikke, der gør. Realm Warp er oppe, men jeg tror ikke, de tænker sig at tage den. Vi kommer op sådan et svært gang at tage med Sanguin Pool oppe, men Alec er altså langt fremme i der lane, og med Majt recaller faktisk nu her. First Blood er stadig ikke taget endnu, 8 minutter i spillet. Det er ret lækkert. Hvem tror du, det går til? Bare for ren nysgerrighed.
Jeg har ikke lyst til den er svær. Nu vil jeg ikke tage fejl igen. Det er jo alle veje, kan man sige, så det er svært at predikte, men... Jeg tror, den går til Vane. Det tror du? Jeg tror simpelthen, den går til Vane. Det kunne være lækker for Ventus at få det over på Vane, kan man sige, og det er også noget, vi har set før, især på Lopa, for Wicked Gaming sidste gang, fik secure nogle early kills og gjort det her, at han fik lov til at skale sindssygt meget op på Vane. Så det kunne være lækkert, men... Det skal vælge at kontrollere, det skal være med hjælp for mig. Flash er inde, bliver hårdt. Det er ikke så bare noget med det samme. Colin kommer også ind her. First blood over til Echoes. Så det var faktisk et modsatte AD carry af, hvad du sagde, det kunne være lækkert til. Ej, yes, First blood over til Echoes. Patrulje står og venter i busken, og det er et tårn, der bliver charged op i behov. Og flasher direkte ind på Kisef, som bliver tårnet, ignited, hele skidtet. Han har ingen mulighed for at slippe ud. Jeg stopper bare med at gætte på, hvem der bliver first blood nu, altså. Super clean spillet. Maj, der står der faktisk derinde og prøver at starte et counter push, men han kan ikke gøre noget, fordi at Kisef er altså, på vej ned igennem lanen. Men super super flot spillet. Jeg håber virkelig det her. Altså Bartoli står og venter tålmodigt og venter på at de pusher langt nok frem, fordi at Nulsirk og Kisef har vist sig at være rimelig aggressiv i deres spillestil. Har vist sig at gerne vinde på lidt. Så det der tager Bartoli. Altså det tager Bartoli. Så tænker jeg, nu kommer der faktisk et Glacier Casket ind på priskornet her, som kommer ud med cleanse med det samme, og Bartoli er simpelthen for langt tilbage til han kan nå at gøre noget der desværre. Høj, Mike kommer også ind her, Sonic Racer lander på dem. Flash kommer ud på Bartoldi her med det samme. Kisef kommer også ind, kan nå at lande et hul, det kan ikke. De er for langt tilbage, desværre. Nu er der altså en 3-2 ind i midtlane. Begge to fuldt løber på Bartoldi og på Alec, så det bliver spændende at se, om de bliver gå for noget. Det tror jeg ikke, de gør her. Jamen, jeg håber, at også begynder lige så stille lige at tjekke det ud, hvad der sker, men... Ja, næste Drake er en Infernal Drake, og... Ja, jeg tror helt klart, at det gerne bliver den over på Ventus side, især mod Vayne, så man får lov til at scale hurtigere op. For så bliver det stærkere. Kommer der faktisk et hook ind her, men misser helt ved siden af fra samtidig bliver Alex fra Rule Heroes Engines kommer ud her med det samme. Mike bliver faktisk nogle low flash ud her, bliver ramt af Heroes Engines lige på kanten. Kommer ud her, når han er død desværre. Øj, det er ud med lige med intet liv her. Hold op, en sindssygt god hook. Øj, Wilmer, Bertolt, du er ned med det samme til pisskort, og så over så god skade. En hook, der lander på ham. Og han ryger ned med det samme. Lad os lige sige, at Mike kommer ud med intet HP, fordi han lige når at træde ind i priskornet Flame Warp her. Så flot spillet af Ventus. Virkelig, virkelig flot spillet. Så faktisk bliver bare sådan low her, bliver også tårnet, og det er Stormbox, der kommer ud her. Priskornet prøver det smart at defende ham, men det er ikke nok. Alec får et kill på Kisef. Er priskornet også farligt low her? Alec har ikke noget mana, så de kan nok ikke fight den. Det vælger de heller ikke at gøre. Mig er også på vej ned nu, men har heller ikke så utrolig meget liv. Hvis vi lige kigger på CS, så er det faktisk forholds lige omkring på hele boardet. Lige et enkelt faktisk 10 CS lige nede i botlane til favor for Echoes, men ikke noget, som Nulltik ikke kom efter, kan man sige. Det er du fuldstændig ret i. Må jeg spørge dem noget? Ja. 2 pistoler eller en armbryst? ja, det er svært for mig, men jeg vil nok sige 2 pistoler. Jeg vil sige, det var lidt mere bladet at skyde en med en armbryst. Nej, ikke skyde en, men altså en armbryst. Den er ret sej. Ja, ja. Men nu må vi se, altså man kan sige, der er også kill over på ham, så det ligger åbenbart med de 2 pistoler. Ja, det gør det. Så, men kun tid må vise, at Vayne bliver kun stærkere. Nu ser vi faktisk engage for alle i midten, der kommer ind og rooter. Samtidig kommer Bartoldi ind her, cleanser med det samme og flasher ud her. Han skal ikke have noget af Bartoldi, der kommer og ganker ham. Det er hans lane, det skal han bare ikke have noget af. Så han flasher og cleanser med det samme. Det er du igen korrekt. Altså, det havde jeg nok også gjort. Mark Clint, Flash, ja. Videre om Fish Rush og videre. Kom ud med det samme, fordi han var død, hvis ikke det var, hvis Bartoldi havde fået lov til at komme ind på ham. Det var altså virkelig god skade, det der fra Ekkers af. Ja, det var det. Og så vil jeg også sige, at priskornet skader altså utrolig meget lige før. Det så vi på Kisef før, han skader altså virkelig, virkelig meget allerede nu. Han har en tier op, han har en Amplifying Tome, og det er sådan lidt det, Mana Crystal Boost, det er sådan lidt det, men han skader faktisk allerede nu utrolig meget, vil jeg sige. Og viser, at han kan finde ud af at bruge det her Riot Mechanics. Han er virkelig en dygtig Riot-spiller. Virkelig, virkelig dygtig. Altså, wow, han er god. Så der faktisk en vildt hæftig push ned i botlane. De har allerede fået 3 plates på det her turret her, kun 12 minutter inden. Spørgsmålet er, om de kan nå at få disse 2 plates og få de her ekstra guld 1000 i alt. Lanen er ikke rigtig, altså minions er ikke med dem, men de pusher hårdt ind for at stalle den her wave og freeze noget omkring tower, så lanen kommer uberegnet op af tower. Fordi nu er botlaners recall, jeg tror jeg næsten er et first tower over til Hobro Vikings det her. Det var måske lidt... Nej, de vælger faktisk at back her, selvom lanen er helt væk, og at Might er også i basen sådan set. Men de vælger at back her, de har heller ikke noget mana, og de har nok også endelig meget guld på sig, kan man sige. Ja, det vil nok have. Rift Herald går over til Bartoldi her, over til siden af Hobro Vikings. Det kommer til at være rigtig lækkert for dem, især med Poppy, som kan defende rigtig godt, få skubbet Viggo Moffen væk fra der tower i håb om at tage det. Så det er rigtig lækkert at få Rift Herald over til dem, vil jeg sige. Men var det ikke... Undskyld, det var over til Hobro Vikings, vil jeg sige. Ja, undskyld, det er ikke til Sleeping, der får den. Det er Viggo Moffen, der får den. Min fejl. Samtidig ser vi altså, at Infernal Drake er spawnet nu, og der begynder at blive groovet omkring. Alec Bartoldi og Jeppe Hov er dernede. Heroes Entrance op lige om lidt. Det er Frozen Prison også. Og
Lucians Valtierasnarløb. Ja, det kolder ikke, det når nok at komme op, men det er faktisk ud til, at de går op i midten igen af stedet for at aktivere. Så. Faktisk deroppe nu er Nultik aktiveret ult hernede, og det var faktisk en gate. God damage ind på Ekos, men de vælger ikke at tage den her fight. Mike kommer også ned i botlane, de får first tower i midten, samtidig bliver Alec fuldkommen engaged på at tre mand, og det er nok ikke en død Alec, det her med det samme hero. Indens kommer også ind i håb om at redde ham. Jeg tror ikke, han kan få ham. TV'et kommer også ind, og Tolle kommer også ind, skubber med folk væk her. Alec rører faktisk ud med det samme. Alec rører ned her desværre. Igen, Pisco bliver forholdsvis slow og rører ned her. Lige i slutningen af Roadwarp, til vi kom op, så var TP'et ind. Nu er Sleeping ret langt inden. Mike kommer også efter ham. Vælger han engage her, det gør han ikke, fordi at Ekos er også på vej op. Så det er faktisk en 2, altså en 1-for-1 det her, vi får i favor næsten. Ja, en 1-for-1, men det er faktisk en favor for Hobro Vikings, fordi de får et midtår også og samtidig over i det. Og de kan også nå for at få det her influence drag, så det var faktisk et rigtig godt plus for Hobro Vikings. Ja, rigtig god fight, de vil have taget der. Rigtig god fight, og godt trade, altså Lissandra for en rise. Med men turret. Og en infernal deck. Det var mærkeligt, fordi Alec var allerede ude med sin frozen path, men aggressive path, men går faktisk ind igen, og det er derfor, han dør. Hvilket er lidt mærkeligt, vil jeg sige. Nu kommer Jeppe Hård faktisk ind, men Mike er der også til at defend Nullcirk, og at Kisaf er også dernede til at hjælpe dem, så det er faktisk en 2v3, så de kan passe på med at engage nu. De så lige muligheden, men vælger faktisk ikke at gå for det. Men nu er First Tower altså gået over, plus en Infernal Drake over til Hobro Viking, som nu sidder på et rimelig solidt 3K gold lead. Det er rigtigt. Altså, det ser godt ud for dem. Og jeg glæder mig til at se, hvilken vej deres spil går, for lige nu kan det gå meget begge veje. Men indtil videre ser Hobro bare ikke rigtig godt ud, og det kommer der faktisk en stun ind her fra 0 cirka. Han har ikke flash, eller han har flash op på Jeppe Hav, men der kommer god damage ind. Mike er også på vej til at follow op, men fra 12 skal også lige sidde på vej ned i botlanen, så det er faktisk godt træde op til en lille skirmish det her. Fint nu. Jeg hopper 12 det samme træk, som man gjorde tidligere i spillet. Stiller sig ind i busken, venter lidt her. Og Røgnum spiller nu sig faktisk en gator her på Jeppe Hav. Flash han med. Det var tårnen, der gør nogle fratroende. Low hack, Nike kommer ud på Kisef. Og på Tussi, nu kommer TPN. Mike, der får lidt langt inden, men får faktisk Jeppe Hav ned med det samme. Sleeping flash også her. Og 12 skubber ham væk. Nu er Jeppe 12 i rigtig, rigtig dårlig position her. Pisskorn er fredag, jeg mener damage af. Jeppe 12 går ned med det samme. Til Pisskorn får et kill her. Ekos er i sådan en dårlig position. De er alle sammen nede i botlane. Alle kommer ind, de er som rigtig low kan. Tag det her. Får Sleeping ned med det samme. Er det nok det her? Sådan. Pisskorn har også fået lidt low, men nu er alle også low. Du skal komme ind. Du ser, jeg bliver vildt low her i det her Q her. Med Revelle at rulle ud. Og hukket misser der med det sidste. Sådan Resident kommer ind på alle. Er det nok til at slå ham ihjel? Jeg tror ikke, at jeg vælger ikke at tage den. Huha! Det var eksplosivt det der. Alle hold var der nede, altså alle mennesker fra alle holdene var der nede på det tidspunkt der. Alle var sådan, at vi kunne mobbe, skal lige sige, så han får lov til at push ind der. Virkelig flot TP af Sleeping, vil jeg sige. Det gjorde, at vi fik secured et kill over på Jeppe Hård i hvert fald, og også på Bartoldi. Fordi Bartoldi var rigtig langt fremme til sidst der. Ellers rigtig godt engage, han står og venter i busken der. Men ja, altså, de er simpelthen bare for mange til at answer det der nede i botlanen. Og heldigt, at Nultek overlever der, vil jeg sige. Ja, den er også enig i. Den måske lille spørgsmålstegn, hvis han havde... Ja, lille spørgsmålstegn. Ja, men jeg synes, han gjorde det godt. Jeg synes generelt, han gjorde det rigtig godt, Nultek. Altså, han blev bagud, han fik gode skader. Han fik nogle kills desværre, men der er altså 3 kills over fiskhunden nu. Ja. Så er virkelig, virkelig farligt. Men dog et tower, der går mere, der går over til Hobro Vikings endnu i botlane i stedet for. Ja, jeg vil sige, at nu har det udlignet lidt Ventus eSport. Få en god kills. Nu kommer jeg hook hernede på Jeppe Hård. For Kisa er for mig, der også på vej ned. Kommer en Lantern her. Pisco kommer faktisk gennem Realm Warp her. Og vil jeg faktisk at tage den her. Men det samme, Jeppe Hård er fanget fuldkommen. I lige det her, vores gameplan bøser desværre. Og der kommer faktisk igen. Nu bliver Jeppe Hård altså ude, og det er en død Jeppe Hård det her. Der er intet at gøre for dig desværre. Gargoyle man. Jeg er ked af at sige det. Du er død. Fordi der bliver simpelthen fået meget lockdown. Pisco kommer ned med Realm Warp. Og ja, det er svært at undslippe, især hvor han ikke har flash op. Ui. Sleeping kommer op på Alec her med det samme, og der er altså god damage af for Alec her på Sleeping, selvom man har en Spectre Cowl og Sunfire Cape. Men ja, altså... Oi, så er der faktisk der bliver pushet her omkring midlane, eller botlane, tror jeg, det går for et push. Samtidig har Patrolle lige stjålet en Red Buff op omkring Majs Jungle her, lidt BM, men vi ser bare en rotation ned omkring både for Alec, Vibe Mobsen og Patrolle hernede til midlane. Vi skal lige sige, at næste Drake, det er Infernal Drake igen. Og hvis de får den over på Hobro Vikings igen, så bliver det altså rigtig, rigtig lækkert. God damage over for dem. Fordi de har Mountain Drake, så får de to Infernal Drakes, hvilket virkelig kan hjælpe dem. Især mod det late game hold. Ej, god damage, der kommer fra priskornet der. Hold nu op. Der er aktiveret ultet, for jeg får de her basic attack, range attack på dem. Men Sleeping kommer ind her, faktisk skal nå at fange ham, før han får blast blanden. Det tror jeg ikke, han kan. Det kan ikke, desværre. Samtidig bliver Alec bare brugt low her, han har grisen på, grisen op til sig selv. Mike bliver også vildt, vildt low her til The Calling. Og en fight, som faktisk ender med at gå lidt over til favor for at bruge Vikings, fordi de får altså Mike
helt vildt vildt low. Samtidig bliver jeg helt vildt vildt low. Få nødt til at få den til sig selv her, fordi at priskronen har skadet sig så meget. Ignite kommer ind på Jeppe Hav. Jeppe Hav går ned til priskronen med det samme. Nu er alle i farezonen, fordi den match kommer ind. Og jeg kan få det sidste auto-tag. Det kan han! Sådan der flasher for det sidste auto-tag. Og et kill over til Nulzirk. Jesus og priskronen kommer ind. Rigtig god damage. Hold nu op, hvor han stærk. Har allerede stakket sin Serious Embrace. Og nu er det altså en rampage for priskronen. Han leder efter gas. Han vil have blod. Det er skræmmende at se, hvor meget skadet den her, altså priskronen laver på den her Ryze. Får lov til at skille sindssygt godt op. Har taget sin fight med omhu. Og nu er det altså farligt. Nu skal de passe på, at du så, hvor meget skade han lavede på Ekkos lige før. Bare med én kombo. Det var halvt liv. Altså, hvad tænker du? Altså, hvad skal de gøre med den her Ryze for at shutdown ham ned? De skal i hvert fald have shutdown ham, for der er 5 minutter på ham. Det er meget slemt. Men det, du skal gøre, det er, at de skal cutout ham på et tidspunkt, hvor han ikke... Der kan i hvert fald være flere på ham, hvor han er alene, isoleret. En måde, hvor Bartholdi har sin ultimate oppe, fordi så kan han skubbe ham væk fra sin hvad hedder det nu? Mødenbrop. Ja. Jamen, det er klart. Nu er Bartholdi faktisk i en farlig situation her. Maj kommer også ind. Lander faktisk på Tony Mason, så går ned. Maj går ned med det samme til Nulltik, som får en kill med. Maj går også ned til fordel for Ekkos her. Men nu er Jeppe Hård altså fanget med det samme. Og endnu et kill over til priskornet. Og en 2-1 til favor for Ventus, som nu er 9 kills til 5. Og kun 2 koldgru bagud. Hold nu op. Priskornet fanger lige alle igen. Sindssygt skade, der kommer ud fra ham der. Jason Papp bliver nødt til at få ham ud her, fordi at han har ingen anden mulighed for at escape. Ellers har Priskornet haft lov til. Nu er Inferno Drake spawnet, og det ser ud til, at den går over til Ventus eSport. Der er ikke meget, at Hobro Vikings skal gøre for at conteste den her Drake. Det er der virkelig ikke. Der er ikke så meget at sige der. Det er bare clean spillet fra Ventus eSports side af. Det er clean, de får et enkelt kill. Nej, for de to ind. De får to kills, jo. To kills ind, og de får en Inferno Drake. Clean. Ja, det er så clean. Men vi skal også lige, altså... Der er 2-0 på Nulltik nu, som er en rigtig god position, men samtidig er der altså også 2 kills over på Ekkos, så de er faktisk forholdsvis lige, og der er altså significant CS lead på næsten 2 kills over til i guld over til Ekkos her. Så Ekkos skal de altså også passe på, han er altså stadig farlig. Ham skal man ikke undervurdere. Det har du ret i. Ja, nu bliver det spændende. Viggo Mofsen ser forfærdeligt fanget ud i Dragon Key her tilbage. Viggo Mofsen stoller ham også med det samme. Høvels Vindtons kommer ind på ham. Himoplay kommer ind med mig med det samme. Flasher ind med E'et. Nulltik får ham faktisk med det samme, men proget fra Himoplay slår ham ihjel. Så det er faktisk en for en i den her skirmish mellem Viggo Mofsen og Nulltik. Så begge to får et kill. Ej, det var vildt godt. Flasher ind med E'et her fra Viggo Mofsen med Himoplay på. Sindssygt god damage. Ærgerligt, at han lige går ud i poolen til at få sidste auto-tag. Inden han får healet fra sit himoplæk. Enig, men igen, super godt spillet af Viggo Mofsen. Altså, han får et kill, når de går 2-1. Ja, det vil jeg også sige. Altså Viggo Mofsen, han spillede utrolig godt på den her Nadimir indtil videre. At 2-1 har sin Protobad, har sin Sonyas indtil videre. Oh. Har et significant CS-lead over Poppy. 40 CS-lead alligevel rimelig hæftigt, men det er også, man forventer, det er et race mode mini-matchup. Samtidig kommer The Calling ind i midlane på Sleeping, som bliver vildt low, fordi han pusher meget ind. Oj, hold nu op en damage på pipskornet. Half health for Ekkos med en EQ. Hold nu op, hvor vil jeg ikke bære en AD carry der game lige pt. Imod priskornet, som er så farligt. Jeg behøver en gazer her. Priskornet bliver faktisk vildt, vildt low her. Nejlet og ryger ned med det samme. Det var 12. Samtidig med, at Ekkos bliver hooket. Der var altså priskornet lige blevet fanget ud. Han var lidt for langt fra ham og bliver fanget ud der med det samme. Og det er altså et shutdown, der går over til Ekkos her. Nej, det var faktisk det på 12, det gik over til. Oha. Det var godt shot, den i forhold på der. Det var et rigtig godt shot, og det var lige, hvad de skulle gøre, som vi snakkede om. De skulle korte ham i det sekund, han er usikker. Oi, altså. Han dog så lige den der hook med det samme, men bliver faktisk flaget tilbage her. Oi, det ser ikke godt ud for, men så kommer Mike væk, men Mike får killet på Bartholdi her med det samme. Bliver fanget alt flat op i junglen. Nu er Sleeping vej ind med sit ult her, og Tordor fra Jemahov basher ind her. TB kommer ind med det samme fra Sleeping. Oi, eller ikke til Sleeping, men fra View Mobsen her, engage også. Jemahov bliver fartroende low. Mike er også vildt low. Dør han der, det gør han. Alex får ham med det samme. Samtidig Sleeping vildt, vildt low. Kan View Mobsen tage ham? Det tror jeg godt, han kan. Ede kommer ind her, og det slår ham ihjel. Et kill over til View Mobsen. Og det er en 2-1 det her over til fingre for Hobro Vikings. Kan de få en inhibitor på det her? De har ikke minimum, men den kommer ned nu. Og det kan de simpelthen. Der er ikke nogen mulighed for den at defende den. Det er kun Nulltik, priskoren og Kizop derop, men de vælger faktisk ikke at gå for den. De er rimelig low, så det er måske farligt at blive der. Helt forståeligt, at de ikke vælger at gå for den. Men nu Baron er altså også op, og er også begyndt at komme noget vissel omkring den. Og jeg tænker, hvis der kommer en Baron fight herop, hvem tager den så? Ah, den er svær. Nu må du kigge mig op på den, men den er, hvis Himoplay kommer op, hvis Xing Xiao's ult kommer op, hvis Lysandras Frozen Tomb kommer op, The Calling er op, alle de ultis op, så kan den være rigtig svær at conteste fra Ventus eSports side af, fordi det er den her teamfight-kamp, som vi har snakket om så meget. Ja, 100%, og vi er ikke så langt inde i gamet nu, at priskornet og Nulltik, altså de er ikke 100% stærke, de er stadig stærke nu. Vi er altså 3-1 over på Nulltik, har sin borg,
Men lige sidst, altså, item bagud i forhold til Ekkos, som altså har også fået Essence Reaver over på sig, kan man sige. Og det bliver ham altså vildt, vildt stærkt. Og det er også, når vi snakker om tidligere, Ekkos er altså stadig en trussel. Og det skal man altså ikke tage for givet, hvor stærk han er. Det skal vi så det tidligere, at Priskorn blev fanget fuldkommen foran i lanen. Og simpelthen bliver shredded af Ekkos med det samme. Så ja, altså jeg vil være bange for Ekkos, hvis jeg var Ventus, man siger. Nu ser vi faktisk Viggo Mobsen og Sleeping lige lavet sådan en wet noodle fight nede i botlane. Det er bare utroligt tanky mod utroligt meget sustain. Jeg tror ikke, det kommer rigtigt. Det kommer nogen vejen måske. Empowered kunne have jo faktisk overraskende god deres skade over for Sleeping, men ikke noget, som Viggo Mobsen ikke kan heal op igen. Viggo Mobsen har endnu ikke mødt en skade, han ikke kunne heale. Ja, det er også... Han mangler bare med vane, er det ikke det, vi siger? Hvad siger du? Han mangler bare at komme ind imod med vane, så, ja, så gør det jo. Men det så vi jo, det så vi før, en mellem Vayne og Viggo Mobsen, altså det var lige kæde over, kan man sige, så det, ja, altså, nu ser vi faktisk, at Baron er jo spawnet for ret lang tid siden, så der begynder også at rotere alle omkring Baron. Ui! Oj, det er faktisk fanget her, ikke med det samme. Oj, jeg kommer til at sige det her, men det er faktisk en low på kritisk kasken her, men det er højt sandsynligt en død alder, ikke det her. Han har ikke flash op, og det er det. Pilskårene får kildet samtidig med Ulti, bare får lov til at skyde af, men Ulti kommer ind her, og det er for død på 12 over til Ulti, altså Will med det samme. Willmore kommer ind her med tre mand med det samme, flasher ind, ruler Ekkos, og det er en død Ekkos med det samme. Endnu et kæde over Pilskårene. Jeppe har også fanget nu her, og det er faktisk næsten et ace over mod Ventus. Kun Viggo Mobsen tilbage i live, og det er en free Baron til Ventus Esport, det her. Ej, det var så godt spillet, Ventus, det der. De fanger alle sammen inde i junglen. Det starter alt sammen med, at alle bliver fanget den her hook fra Pisaf inde i junglen, og så får de bare op der og bare direkte ind i fælden hele tiden. Ej, det var så pænt spillet, vil jeg sige, at Ventus, de tager det lige, tager bare Baron med det samme, og nu er der altså en Baron over til Ventus, og samtidig med, at Viggo Mobsen altså går i gang med en Ocean Drake hernede i Dragon Pitten. Spørgsmålet er, tager den hurtigt nok, til de kan nå ned til contesten? Jeg tror ikke, de kan komme ned til contesten overhovedet. Men der så vi altså, hvor stærk Pilskorn er. Han er altså 8-2 nu. Har altså fået altså en Spellbinder og en Serious Embrace og en Blasting Ward også. Ej, hvor er han ulækker stærk nu. Nå, det er... Det begynder at se stærkt ud fra Ventus side af. Altså, de finder de rigtige picks, de fik en god teamfight, og de er faktisk foran i guld nu. Men, jeg skal lige sige, sidste game, der så vi faktisk også, at scoren var 15-8. Og der formåede Hobro Vikings stadig at tynde den. Så jeg tror på, at Hobro Vikings, de har ikke givet op. De ved godt, vi har stadig en chance til bare at finde en god fight, og så skal vi bare gå for det, ligesom vi gjorde sidste game. Og det viste sidste game, det kan de fandme godt, og de er dygtige. Det er de virkelig. Så de er lige i guld. Så altså, jeg er ikke til kun, og det er faktisk, altså, 4 towers mere over på Hobro Vikings side i forhold til overhovedet Ventus. Der er Baron buff, så de skal udnytte det her Baron buff til at få nogle push og få nogle towers ud, udlignet lidt mere guld, kan man sige. Så jeg tror helt klart på Hobro Vikings stadig, de har en chance. Der intet er bestemt endnu, vil jeg sige. Overhovedet ikke, og det er så lækkert at se det her. Det begynder at blive ret meget damage, det her. Ja, det er faktisk living faktisk, men over damage for den her popping på Viggo Mobsen. Næsten så meget, han ikke kan hive det op. Samtidig ser vi, at der bliver gruble lidt mere omkring midtlanen. De vil gerne der til et tårl ned i midtlanen, fordi at de har altså Baron minions med sig. De har den her pushing power. De har Vayne, som er altså rigtig stærk nu, under 4-1-0 cirka. Med en altså Gintus Ragebait, en Hexdrinker og en Blade of the Ruined King. Så helt klart, de vil gerne fight nu, tror jeg. Det tror jeg, jeg skal. Og vi har ramt det der 30. minut, du snakkede om. Ja, det har vi altså snart lige om 3 minutter i hvert fald. Vi kan også se det nu til at begynde, at vi bliver vildt, vildt stærk. Og det samme med Priskorn, det var det, jeg sagde fra start af. At de bliver altså kun stærkere, jo længere det her game det går. Så altså, de skal helt klart passe på over hos Hobro Vikings side, vil jeg sige. Men hvad tænker du altså? Hvad skal Hobro Vikings gøre nu for at anse det her? De skal bare sørge for ikke at miste for mange af de her turrets, fordi der er så meget gold at hente, hvis man er Ventus lige nu. Og de skal sørge for, at de ikke ryger ned så hurtigt, som de gør. Og de skal bare blive ved med at sørge for, at de ikke ryger ned. Og så skal de have en ordentlig fight et eller andet sted. Det er lige meget hvor. Og så skal de bare op og fjerne det her inhibitor, og måske lave den samme som sidst. Ja, helt klart. Og nu ser vi faktisk, at der kommer til at sende 4-1 op. Sleeping bliver faktisk fanget en lille smule hernede i botten, og Viggo Mobsen op og 12. Så ja, vi kan have en lov at slippe ud. Det tror jeg godt, han kan. Han er vildt, vildt low her. Så kommer faktisk Himoplay ud. Her er det nok til at slå mig ihjel til sidst. Det tror jeg ikke, det er. Nej, Sleeping overlever med næsten intet HP, selvom bare 12 og Jeppe Hård, Viggo Mobsen, de fanger ham nede i botten. Og der satte vi en 4-1 op, og vi kan sagtens sætte Ventus ved, vi kan sagtens sætte Poppy ned i en side lane. Det gør ikke noget, slipper sagtens ud. Også selv imod to mand. Er simpelthen så tanky, at det ikke er noget problem for at slippe ud. Og det viser de jo vildt godt her, hvor gode de er at sætte 4-1 op. Så skal det vildt godt push i midtlanen, får til 1 tower, mangler stadig til 2. Men det er altså, nu er det altså udlignet i forhold til at være 4 towers bagud, så er det altså 2 towers bagud nu.
Det er bare Grand Buff Guy, jo. Altså, nu ja. Du har det faktisk, faktisk ud her, og Heroplay kommer faktisk ind. Kongen kommer også ind for lige at få noget disengage og få skrabt den ramt lidt væk. Det så lidt lidt wasted ud fra Nultek her, som nu mangler det til en potentiel teamfight, men der er heller ikke noget ud fra Ekos længere. The Calling er væk, og jeg tror faktisk, at Nulteks ult er op, før The Calling er. Så ja, men nu får vi at se, om de vil tage en fight over på Vikings, fordi at vi snakkede om, at de er et stærkt teamfight-hold. Mm, det er det virkelig. Men Ventus også bare det foran, skal vi tænke på. Det skal vi huske at kigge i mente. Priskorn er simpelthen så stærk, at de bliver nødt til at shot ham ned, før de kan få en fight, tror jeg. Det er jeg fuldstændig enig med, fordi han spreder bare så meget damage hele tiden, som den her Ryze. Mm. Ja. Ja, og vi har set om gang på gang, hvor stærk han er. Hvor meget damage han har lov til at deal ud. Samtidig, altså, vi ser altså, at der er god vision nogle gange på mappet, især fra Ventus, eller for Hobro, hvad hedder det, Forbro Vikings, vil jeg sige, der har vision rigtig meget omkring Baron Pitten, men igen, Ventus har rigtig, rigtig meget vision ind omkring deres jungle, og det viser, hvor stærkt push de havde før. Det viser, at de kan i netto der makrogame få rigtig meget vision ind omkring deres botside jungle, og nu er det altså styr på, hvor at hele Hobro Vikings hold de er. Mm. Og det kan altså virkelig godt gå hen og bide, altså, Hobro Vikings i røven, kan man sige, hvis det er, at når de har så meget vision, som de har over Ventus. Man kan sige, de har godt nok 3 drakes over hos Hobro Vikings, og det er faktisk rimelig lige guld. De er lige 800 guld foran over hos Ventus, men det er ikke noget betydeligt, vil jeg sige. Mm, det er fuldstændig ret. Det eneste, der er for Ventus, det er, at killsene er på de helt rigtige personer. Ja. Altså, vi har sådan lidt fordelt kills over hos Hobro, altså over hos Hobro Vikings. Vi har 3 på Lissandra, 3 på, altså 3 på Viggo Mobsen, 1 på Bertoldi, 2 på Ekos, men her altså over på Ventus er bare fordelt helt rigtigt. Vi har 4 på Nulsel og 8 på priskortet. Lige 3 på mig. Ikke noget bestående betydning, men vi har altså alle killsene på de rigtige carries her. Mm, du er fuldstændig ret, og det er det, der kan blive rigtig, rigtig stort problem, hvis man spiller under Hobro Vikings-banderet lige nu. Det er, at den her Vayne, hun skyder direkte igennem de her silver bullets igennem Jeppe Hov. Altså, det kommer til at være så hurtigt. Ja, brænder ham fuldkommen igennem, og det samme med Viggo Mobsen også. Altså, hvis snart puller nede, så har han ikke rigtig nogen chance for det. Medmindre han har Hemoplæk op og får lov til at få den af. Han har godt nok Sonjas Hourglass, så han har måske muligheden for at få en sustained fight. Men vi skal virkelig passe på, hvor stærk Nulltik er, hvis jeg var på Hobro Vikings, vil jeg sige. Det vil jeg virkelig også. Men igen, lad os nu se, for det handler 100% om lige nu fra Hobro Vikings side af, om de finder den rigtige fight. Nu er den tredje Inferno Drake faktisk spawnet her, og der begynder også at komme meget, meget, meget fejl omkring den. Men før man faktisk et hook på Jeppe Hov her, den går ned med det samme, bliver brændt. Kæmpe går over til Kirsten med det samme. Samtidig bliver Bertoldi fanget helt herinde. Priskunder bliver også vildt low, men Bertoldi er altså fanget her. Kan han nå at få det? Hemoplæk kommer ud med det samme, rammer 3 mand. Samtidig bliver Addict kommer ind. Gazing kaster sig selv. Kisser rører også ned her til Viggo Mobsen. Sleeping bliver også bare trådende low. Ekos er rigtig meget god skade. Sleeping rører ned her med det samme. Viggo Mobsen kæmpe heal over på sig. Og double kill til Viggo Mobsen. 1-2 for en mand over til Hobro Vikings. Kan Mike komme ind og stjæle den herfra? Det tror jeg ikke, han kan. Den bliver bare trådende low. Går han for den? Det gør han desværre ikke. Så det er en Infernal Drake mere over til Hobro Vikings. Nu 4 Drake på deres hold. Det bliver altså rigtig, rigtig farligt for dem at conteste senere hen. Baron er også op nu. Faktisk går mig den her for på tøjde med det samme her. Det fanger fuldkommen Viggo Mobsen. Det er også bare sådan low. Alec bliver fanget med den hele. Nulltek kan få noget her. Tror jeg kan engage på ham og bliver flashet over her for Nulltek. Samtidig puler Viggo Mobsen her for en heal op. Det gør han ikke. Pitchkornet får killet med det samme. Og ja, Remor kommer ind her og vælger en tal. Det gør han ikke. Samtidig vil det mig, der faktisk kan tage den, men får ikke rigtig noget med. Vender faktisk kampen her lidt til fordel for Ventus, selvom det faktisk gik over til at være Hobro Vikings til at starte med. Nu er de faktisk 3 nede, og det er altså det betyder næsten en Baron over for Ventus, vil jeg sige her. Der bliver pinget, Baron. Der bliver pinget løs for alle guderne af, men lad os nu se, det er support, og det er at det carry Ekos. The Calling er næsten oppe. Så var det igen her, Priskunder rører ned her. Priskunder får et kill på Ekos med det samme, og det er en Baron, der går over til Ventus. Second Baron i deres spil. Second Baron til Ventus. Og det betyder altså, nu skal der pushes igen. Nu skal der bare trøses igennem. Ekos er nede. De har ikke rigtig mulighed for at svare det her push så meget længere. Så ja, vi ser lige, vi går i midlanen. Ser rigtig meget fokus op omkring toplanen med Nulltek. Så ja, kan de answer det her? Det er der spørgsmålet. Så er faktisk et hook, der er andet på Jeppe Hov her. Men jeg kan gå for det, så gør de ikke. Midtårn rører her til fordelen for Ventus med det samme. Så ja, nu er Jeppe Hov faktisk fanget, bare Tolle kommer ind fra siden. Og de tænker, at gøre noget med det her. Så tror jeg, det kan. Faktisk kommer han ind her på. Okay, hans living bliver faktisk overtrådende low, men det gør Jeppe Hav også. Samtidig kommer Priskorn og mig ind i det samme. Der er ingen kick over på Jeppe Hav, som går ned med det samme. Samtidig ryger Bertoldi også ned til Priskornet, som nu er 11-2 og har fået death cap på Nomicon. Og
Ej, det er stærkt nu. Og det er faktisk tre mand nede, og en inhibitor sikret over til Ventus eSport. Kan nu endte det her på den battle? Er det game, det her? Det ser jo sådan ud lige nu. Der er lange deftimers på, men Lucian er op, og han har The Calling oppe. Og okay, godt engage her. Hero Blade kommer ind. Uldad, og faktisk ingen rører ned her, men i Bewolf, der rører ned. Det er altså både Attic og Bewolf, der rører ned med det samme. Echoes rører, der brændt med det samme. 13-2 priskornet, og det er altså et endet game i andet aftens andet game mellem Hobro Vikings og Ventus Gaming, som går til Ventus eSport. 1-1 står den nu. Sådan. Sådan der spiller man. Ventus wow. Er kommet tilbage. Hold nu op. Det må jeg godt nok sige. Det var et utroligt vildt game imod enden, det her. Jeg vil sige, det er sjældent, jeg har set noget lignende. Det er for... Wow. Jeg er så enig, det er... Wow. Det var altså helt vildt, det der. Og jeg vil lige... De kæmpe kudos til især Nultek og til priskornet. De tager det her late game champion, som vi også snart fra start af. De skal bare over 30 minutter, så er gamet slut. Vi sagde det fra start af, og det var det. Altså 13-2 på priskornet. Han er så utrolig stærk. Vi ser altså, hans damage komme op. Han er altså på 33.000 damage i det game. Wow, det er voldsomt. Det er helt vildt. Og der viser Ventus, hvor stærk det er i det her spil, hvor gode det er til at manage det her omkring det. Altså, det de siger, okay, vi mister lige en first break, men tager vi fighten bagefter, fordi de er low. Og det er det, der enabler dem til at få tre kills dernede, gå op til Baron, push ind, få nogle flere kills, og så bare endspillet. Du er fuldstændig ret. Og nu skal vi ud i game 3. Er der mere at sige om det her game andet, end det bliver spændende i næste game? Det bliver så spændende, og jeg tror på Hobro Vikings. Jeg tror, at de kan komme ind og altså, komme op og spille store mod de her Nordic Masters, som er Ventus eSport. Ja, men det må tiden vise, for nu er det var andet game der. Det, nu så det faktisk 1-1. Så vi går over i tredje game mellem Ventus eSport og Hobro Vikings om 5 minutter. Se med. Oh,
Velkommen tilbage, mine kære seere, til tredje game mellem Hobro Vikings og Ventus Esport. Vi kommer lige på ryggen af et super, super fedt game. Sejren til Ventus Esport, som nu har udlignet til 1-1, og vi går over i sidste afgørende game i aften. Jeg glæder mig helt utroligt til det tredje game. Og hvad tænker du om det her tredje game, vi går over i nu? Wow, jeg har ikke forventet, at vi vil stå i det her tredje game. Jeg har forventet, at Hobro har taget med deres momentum. Men hvad jeg forventer her, det er nogenlunde det samme som sidste game. Noget kontrolleret for Ventus af. Noget, okay, hvis vi gør det her, og hvis vi når til de her 30 minutter, så vinder vi også. Og det ved vi gør. Noget kontrolleret omkring Baron. Men personligt, der håber jeg ikke på det. Jeg håber på, at vi ser noget eksplosivt. Jeg håber på, at vi ser noget all around. Sådan noget carry plays, nogle highlight plays og sådan noget. Vi har gerne se nu. Ja. Og jeg håber til gengæld at se lidt mere kontrolleret spil, som vi så sidste spil for Ventus. Det her med, at de bygger en kamp kun rundt om priskornet og om nulcirk, om omkring at få de her late game scaling champions, og bare komme ind senere hen i spillet, som vi også så, både for nulcirk og priskornet, som gik 13-2 på Rise, og bare domineret fuldkommen. Det er det, jeg håber at se igen, fordi jeg kan meget bedre i den der kontrolleret spillestil. Jeg kan godt lide, at der er fokus på makroplæde, så jeg bare spiller godt under objektiv, at jeg taget de her teamfights med omhu, ved præcis, hvornår det er, vi skal gå ind, hvornår vi ikke skal gå ind, hvornår vi skal gå ind og sende en mand i en sidelane, for at pushe ind, skabe noget kontrol, åbne mappet op. Det synes jeg er en federe spillestil, men man kan sige, der er noget federe i at kommentere og se sådan noget eksplosivt spil, som vi er vant til i LCD. Ja. Så indtil videre, ja, det vil jeg sige, det bliver rigtig godt at se, og jeg glæder mig til at se, om Hobro Vikings kommer efter den, tager winnet igen og går hjem med sejren mod Ventus Esport, eller om det bliver Ventus, der ender med at slutte den her og vise, at de simpelthen stadig er fortsat Nordic Masters. Men nu er vi så smart på vej ind i draft lige her om lidt, og jeg tænker, altså, tror du, vi kommer til at se nogle helt anderledes teamkomps, eller nu så vi meget det samme for både første og andet game. Tror du, vi kommer til at få bandet nogle af de her late games ud igen? De har blandet Vikings i begge games over fra siden af Hobro Vikings for at slå lidt mod det her Ventus late game. Men tror du, vi kommer til at se det igen? Ja, jeg tror, vi kommer til at se præcis Vikings og Cillian band igen. Og så tror jeg, at der bliver picket noget til nulcirk. Nulcirk, et pick, som vi ved, at de beskytter ham omkring, som han kan hypercarry på. Og fra de andre side af, altså fra Hobro Vikings side af, der tænker jeg, nu prøver jeg at tjekke noget op, fordi hvis det ikke virker det her for dem, så er de ude at skide, fordi hvis de vinder den her, wow, de står godt i standings. Ja. Så jeg tror måske, de prøver noget nyt. Jeg tror, de prøver noget en crazy strategi nu. Noget, der ikke er forventet. Ja, det jeg kan godt se, det sker for mig, men jeg håber, at Hobro Vikings kommer ind og viser os, at de kan altså også spille kontrolleret. De kan også gå for late gamet. Og så prøver at spille lidt op imod det her crazy Ventus late game. Og så måske går for at bande nogle af de her champions ud. Ryze, Vikings igen, Vayne måske, sådan noget som Draven igen. Så Draven er måske godt early banner bande ud, fordi det er en stærk early game. John, man kan også få lov til at skille op vildt meget, men er en alt andet champion. Så jeg håber lidt at se et Hobro Vikings hold, som kan komme op og vise os, vi er her også, vi kan også spille late game. Vi kan også finde ud af det. Mm. Så ja, men det kan gå begge veje, vil jeg sige, og jeg glæder mig helt utroligt, hvordan det til, når vi kommer ind i det her game, og se, hvordan, fordi jeg havde, som vi sagde, vi havde ikke forventet, at Hobro Vikings ville tage første sejr, men det gjorde de, fordi de viste, at de havde et meget strategisk mindset, viste, at de kunne vise præcis, hvornår at de skulle gå ind, vidste præcis, hvornår de skulle tage beslutningen, og endte der i første game, og tog sejren. Så nu er det faktisk et af det, vi går over i tredje game nu her, så jeg glæder mig helt utroligt meget, faktisk. Det gør jeg virkelig også. Men du har ikke nogen predictions. Tror du, at Ventus skulle hjem med den? Det tager jeg ikke. Du tager ikke sige det igen, nej. Du har været fanget i den førhen, så lad os bare holde den til. Ja, det var min skyld, jeg ville have sat op i fælder. Lad os bare holde den der til, at vi siger ikke noget. Men indtil videre, så er der lige lidt ventetid på, at vi kommer ind i draft. For at tage lidt hvad hedder det, ventetid, så vil jeg gerne sætte tilbage på sådan noget som ugens sidste spil. Wicked mod Ventus. Der var det også, der troede vi nemlig også, at det var Ventus, der ville have sejren. Men Wicked, de kom ind og viste, at du dominerede sindssygt meget. Der gjorde det nemlig det her, som vi så, at Ventus også gjorde i det sidste game, de byggede en komp kun under deres carry, i stedet for at bygge nogle to carries, som de gjorde her, priskornet og, hvad hedder det, nu måske så spiller de bare rundt om en carry, og Lopa, spillede to Vayne Lopa, så blev det bare tanks, CC, disengage, og spillede kun over om ham, og det var det, der gjorde, at de vandt. Og sådan havde jeg godt til mig at se, at de bare tager en carry, lægger alle deres kort i en bunke, og bare kun fokuserer på det. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det håber du. Jeg håber på at se noget eksplosivt. Det er godt så fedt at se. Eksplosivt er rigtig fedt. Men nu er jeg så småt på vej inden draft her, kan jeg se. Begge hold er klar. Men
for at gå tilbage til eksklusiv, jeg håber også, at det kunne være fedt, fordi at det giver altså bare et hurtigt game, det giver mange flere kills på banen, for indtil videre det, vi har set for de her to hold, det er kontrolleret spil, det er makrogame, der er fokuseret på, det er åbne mappet op, det er lane assignments, der er styr på, det er altså objective control hele vejen rundt. Det er meget stille og roligt games, det er mere i retning af, hvad vi er vant til at se pro play. Og jeg håber, det kan være fedt at se det op. Der røg Galio, så nu er det ikke et priority pick over til JBH længere, desværre. Der røg den første gang i dag. Forstod jeg, fordi det her har skabt rigtig mange problemer. Både på siden af Hobro Vikings og på siden af Ventus. Så jeg forstår udmærket godt, at det vælger at bande ham ud fra Ventus' side her. Og nu er det altså Ventus, der har first pick igen, ligesom de havde i første game. Og må ikke de går for priority pick, især måske den her botlane, hvis de vælger at lade Bane stå åben for eksempel. Vælger at gå for den igen. Der er hver gang for tredje gang, der snakker vi om det her late game, som de prøver desperat at bande ud her. Så den ryger med det samme. Jarvan ryger igen her mod Bartholdi, som spiller en udmærket Jarvan her. Så helt klart, at ja, det er meget samme band, vi ser her. Bortset fra lige Galio højere væk. Jeg håber lidt at se, at de går for et vane-band eller sådan noget som et Rise-band måske igen. Prøver at svække det her Ventus late game lidt smule mere. I og for sig, så kan det bare være, at Ventus drafter fuldstændig det samme, fordi banden ser ud til at være ens. Så. Ja, ser ud til at være meget ens til videre. Cillian ryger også her, som jeg også sagde. Ikke noget, man vil have over på. Mm-hmm. Især ikke på priskornet, så bliver rigtig, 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 rigtig god Cillian. Og det er bare en ekstra GA til en AD carry. Det så det er også bare igen at bygge en kop op omkring den her ene AD carry. Der er Vladimir. Den skulle lige have over på Viggo Mopsen igen. Viggo Mopsen var også gjort rigtig godt job på Vladimir. Det var anden gang, vi så ham her i sidste game i dag. Så Vladimir er også en stærk champion, og generelt bringer meget til en teamfight, men vi så det faktisk fra Sleeping's side. Han kunne næsten ikke ane den damage, som Sleeping kom ud med på en fuld tank poppy. Han var simpelthen for meget bagud næsten, så jeg vil faktisk også sige, at ja, indtil videre, så ser det gode bands herfra. Meget lidt targetet i forhold til på de sidste games, vi har spillet. Jace ryger også her i sidste band. Helt stort. Vayne er åben nu, hvis de Vayne gør åben, det. Er. De har mulighed for first pick, men det gør ikke. De vælger faktisk for first pick en fresh. Så spørgsmålet er, går det en Vayne over til Ekkos i stedet for at tage den væk? Fordi det var altså en fresh Vayne, vi så her sidste game over hos Kisef og Nulcirk. Så spørgsmålet er, vælger de at tage den væk fra ham? Væk fra Nulcirk over hos Hobro Vikings, det tror jeg godt, de kunne finde på. Brom Lucian er også åben, skal lige huskes. Det er den også, ja. Så det er altså eksklusive botlanes, vi kunne åbne op for her. Stærke botlanes, vi kunne se. Der bliver faktisk picket, eller hoppet en Lee Sin herovre. Det er på 12. Den må nok også det er pick for at tage den væk fra Might. Det er det. Så nu er der en Lee Sin væk fra Might her. Spørgsmålet er, om i stedet for priority pick Lee Sin, som jeg nok har set Might gøre, at når jeg vælger at priority pick en AD carry i stedet for til Nulcirk og lægge alle deres kort i den bunke. Hvad tænker du, vi kommer til at se fra priskornet den her game? Altså, Ryze er åben. Det er han, ja. Og det er et farligt at holde åben, men vil jeg sige, der kommer Lucian Blyer faktisk kommet her til Ekkos, som han også spillede sidste game. Ja, det Kommer også sindssygt god damage ud. Selvom de tabte, så spillede han faktisk utrolig godt, og spillede meget clean. Han fik virkelig meget damage af. Vi så det også på priskornet, hvor han fik kill på ham. Brændte ham virkelig meget stykker, da han var alt for overextended. Så helt klart heller ikke et dårligt pick. Og Braum, som du siger, er også åben til den combo der. De valgte ikke at gå for den sidste game, fordi de fik Galio som priority pick, men det har de ikke muligheden for i det her game. Jeg tror, at der bliver en Braum på Jeppe Hov nu. Men lad os nu se, det kunne også godt være, at de finder noget crazy. Ja, lad os se, hvad Mike picker her over til. Det bliver en Sejuani-hold. Første gang, vi ser en tank-jungler i dag, sådan rigtigt. Og det viser jo kontrolleret spil. Det viser, at de nok tydeligt har højt den ting til at pick en vildt carry champion i botlane. En scaling champion. Ja, eller i midten, der kommer Kalista, som bliver det her carry champion, som de går efter og bare beskytter. Fordi de har det altså fresh, de har Sejuani. Så det bliver bare Protect AD Carry, det bliver altså næsten et spil Capture the Flag. Halvdelen kommer ind til mandens AD Carry først. Ja, altså. Det er fuldstændig ret i. Så ja, jeg glæder mig til at se, hvordan det her game det løber stablen indtil videre. Når vi er på vej op i anden banefase, efter at Alec han har picket sit pick her. Og man vælger at gå over til Jeppe Hov eller til sig selv. Det går faktisk en Braum pick til Jeppe Hov, som vi snakkede om. Det her Lucian Braum pick, som også var åben sidste game, men I valgte at gå for en Galio Lucian i stedet for. Så stærk botlane indtil videre ned i, altså nede over på siden af Hobro Vikings. Og noget, som Ventus skal passe på med. Enig. Men igen, Kalista, hvad tænker du om det? Altså, Kalista er personligt en af mine favorit-champions, og det er bare på grund af det her Kaiden-potentiale, hun har. Altså, et jump hver gang, hun skyder basic attack, det er altså en ret vild passive. Plus de her spears, ikke? Vi snakker jo om det der med, hvis du får stacket en hel masse spyd op på for eksempel en Elder Dragon, og du bare står der og bliver ved med at poppe dem, så når du bruger din E, så har du bare det her voldsomme skade. Det er næsten et second smite, kan man sige, ikke? Der ryger Katarina banen ud mod alle igen. Tiger banner ham fuldkommen. Poppy ryger også ud fra siden af Hobro Vikings. Ikke
band, jeg havde forventet at se, fordi de har lavet Sidrani, de har Fresh, så de har, lavet det Disengage og det Peel, de har brug for. Ja. På over hos, hvad hedder det, og så over hos, hvad hedder Ventus, så de har nok ikke tænkt sig på pick den Poppy anyhow. Så derfor ser jeg ikke rigtig point med at bande en Poppy ud. Men man kan sige, Sleeping er også en god Poppy. Mm. Og hvis de vælger at bygge en komp helt rundt om deres etikav, så svækker dem også. Der er jo Rise-bandet. Respekterer ham. Ja, respekterer dem. Og simpelthen et Kennen-band over til mod Viggo Mobsten. Men ja, det vil jeg respektere priskornet for den dygtige spiller, som han er, og banner Rise ud med det samme. Og nu er der så pick over til Echoes, og det bliver højt en midlaner eller en jungler, det ved. Nej, jungler er picket selvfølgelig til Bartoli, det er Lee Sin, bliver en toplaner eller en midlaner. Hvis Fantasy, hvad det er vælger, fordi man kan sige, at det næste det er counterpick over hos Ventus eSport. Det er fuldstændig ret. Nej, Ventus eSport. Ja, Ventus eSport, det bliver counterpick for dem, hvis de picker her, kan man sige. Og lige i det øjeblik, vores client, den fryser, den gør den ikke der. Det var faktisk det blank pick over til Alec her, og det bliver svaret med et Syndra-pick. Højst sandsynligt, at jeg bliver i hvert fald hoppet her, og Monique, han også tager den. Det gør han priskornet på Syndra mod LeBlanc. Det bliver lækkert at se på. Det tror jeg også bliver rigtig, rigtig lækkert at se på. Jeg tror, der kommer til at ske noget action her. Aatrox bliver hoppet. Det kunne være dejligt at se. Spiller det, altså, Aatrox midt, eller Aatrox toplæner, det bliver Sylas. Det bliver hoppet her, hvilket jeg vil undre mig at se, fordi Sylas burde være disabled. Det er han også, ja. Der bliver et Aatrox-pick højst sandsynligt op til Sleeping i toplæn for Answer. Er really, altså, bliver hoppet her. Til Viggo Mobsten. Den er lige der står åben, det er faktisk rigtigt. Det er vi helt glemt at snakke om. En af Viggo Mobsten er rigtig gode picks. Ja, det er det. Og generelt er sådan en rigtig, rigtig stærk champion, ikke? Ja, det er hun helt klart. Og godt matchup ind i Aatrox. Altså, Aatrox er blevet ramt af en del nerfs, kan man sige. Og er stadig egentlig stærk, kan man sige. Men Aurelia giver bare rigtig meget til bordet. Giver mere sustain næsten nu med det her Q-stack, som healer hende. Og ja, jeg ville sgu hellere være Aurelia i det matchup, vil jeg sige. Det tror jeg faktisk også selv, jeg vil. Men nu har vi begge komps, og hvad tænker du indtil videre om det her draft? Lækkert, lækkert, lækkert. Jeg ser en LeBlanc, ikke? Hvis hun kommer op og får bare en lille bitte lead, så ser jeg bare det der one-shot-potentiale med en Lee Sin, med en Irelia. Ja. Altså, jeg ser bare det der med, at Irelia popper sin Vanguard's Edge. Lige pludselig, så begynder folk bare at tænke, okay, hvor kommer de ind? Og så ser man bare LeBlanc flyve ind og one-shot deres side carry. Og så ved man godt, hvad for en vej teamfighten går. Ja. Jeg tænker så til gengæld, at hvis vi kigger over på Ventus eSports draft her, så jeg synes, det er utroligt spændende, for jeg prøver at se, hvor meget CC der er herover. Fresh hooks, altså Aatrox knockups, Sidrani, alle abilities basically, Cinder pushback. Det er bare en komp, som spiller rundt om 0-sik her. Det er det, som vi snakkede om tidligere, det er det, jeg gerne vil se. Det er, at vi bygger en komp rundt om vores AD carry, for ham fedt, og så spiller vi bare ud af. Og det er også derfor, at Mike, han har været god til det tidligere, han skal lige fokus ned i botlanet, for 0-sik foran. Og det tror jeg 100% også, han kan gøre. Så ja, jeg vil sige, jeg hælder faktisk mest til Ventus der game. Ja, ja, nu lader jeg være med at sige noget, fordi det er som om, at og nu har jeg sagt mig, kan man sige. Det er ikke en fælde den her gang, det lover jeg. Okay, der stammer jeg også skidt ret. Jeg tror, det er Ventus, de har også noget momentum med, okay, de har faktisk lige crushed. Næsten crushed, ikke? Altså, Hobro Vikings. Jamen, indtil videre har jeg fået taget fejl hver gang i dag. Hvis jeg gør det den sidste gang, så bliver jeg altså overraske mig. Ja, altså, det kan jo ske. Jeg tror på Hobro, og jeg har set Hobro. Nu har Hobro vist os. Vi tvivlede, de har vist os. De skal fandme ikke tvivle, vi kan fandme godt. Yeah. Vi kan godt spille op mod Nordic Masters. Og det gjorde de fandme, og de spillede så godt. De tog deres beslutninger på de helt rigtige tidspunkter. Så jeg er ikke til kun i tvivl om, at Hobro har det i sig til at komme op og conteste Ventus. Jamen, jeg er fuldstændig enig. Og for at kigge på botlanen, så er der sådan en stærk, stærk kombo med Lucian Brown. En af de bedste kombo, som sagt, ikke at undervurdere altså Kalista og Fresh, fordi det er også rigtig meget at ses især med Kalista ult, når han smider Fresh ind. Det er næsten bare et gratis flay og et hook næsten også. Det er faktisk et gratis flay og hook. Det er det, så det skal man også passe på med, når det rammer level 6, men indtil da tror jeg mere på Lucian Brown matchupet, men vi så også, at Nullsikker og Kizaf kan finde ud af at spille sikkert ned i det her botlane. Det så vi med det her Vayne og Fresh sidste game, og de kan finde ud af at spille, okay, sige, vi venter, drenge, vi er tålmodige, vi skal bare skille op, og så spiller vi bare sikkert hernede, indtil Mike kommer, eller til vi bliver stærke nok. Og det gjorde det, og jeg tror, at de gør det. De går efter det samme i det her game. Det tror jeg, de gør. Indtil videre, så vil jeg sige, jungle. Det bliver dejligt at se Sidrani og Mike. Ikke en champion, der spiller så meget. Vi har set Mike spille rigtig meget carry junglers. Nidalee, Elise, Lee Sin. Nu ser vi ham endelig på sådan noget som Sidrani. Og hvad tænker du om det, tror du, Mike kan finde ud af at pulle det af? Ja, det tror jeg virkelig, han kan. Altså, jeg synes personligt, at Sidrani er et virkelig, virkelig fed champion. Både at spille og at se. Altså, hun har den her
Er det Glacial Prison? No? Ja, nej, det er, nej, det er ikke det. Det er Lysandra, men ja, det er totalt. Ja. Super, super voldsomt. Altså, hvis vi ser hendes ulti komme flyvende ind på LeBlanc, og LeBlanc bare når, ikke når at reagere, sammen med den her central push, så er der altså secured kill. Så det er tæt på i hvert fald. Jeg tror, at der er ret meget engage potentiale. Det er der også blevet sendt. Men de har en rigtig stærk frontline i hende. Altså det der med, at de får en rigtig stor tank. Men når vi snakker engage, så vil jeg faktisk give den over til Hobo Vikings, fordi de har så lidt sind. De har Aurelia, og de har Braum. Det er altså sindssygt meget engage på én gang, alle sammen. Og generelt meget, vildt meget fighting potential. Også meget pick potential over på dem, især med Lysandre og LeBlanc. Så jeg vil ikke give engage fordelen helt over til Ventus, vil jeg sige. Fordi det er meget lige, vil jeg faktisk gå hen og påpege her. Og jeg glæder mig utrolig meget til, at du kommer ind i dag i game om små 15 sekunder. Fordi at indtil videre, der synes jeg, at det går begge vej. Det er begge to rigtig gode drafts, de har valgt her, både på Vikings side og på Ventus side. Så jeg er meget spændt på, hvor det løber hen der igennem. Og hvem der er, der løber sejren med det her dagens sidste game her. Det er jeg virkelig også, og det er jo dagens sidste game. Det er det her. Vi er heldigvis tilbage i morgen, kan man sige. Ja, endnu en gang kl. 19 med flere dejlige, dejlige games. Men nu er jeg altså på vej, som er på vej ind i Summoners Rift, og jeg tænker helt klart, at jeg hælder som sagt med Ventus eSports, altså Ventus eSports Draft. Du vil ikke afsløre noget i frygten for at tage fejl. Ja, der må jeg give den til Ventus også. Den kan jeg godt se fungere. Jamen, nu skal du ikke sige noget for meget, kan man sige. Pas på, hvad du siger, ikke? Altså, det kan jo være, at du går hen og tager fejl. Hun også. Ikke for at skræmme dig, roligt. Jeg skal meget fejl igen. Nej. Ja, men nej. Nu er vi altså faktisk inde i Summoners Rift her, og ja. Hold nu op, hvad jeg glæder mig, fordi det er altså det er match of the day, det her, vil jeg sådan sige. Hello eSport mod Box Vipers gik over i 2-0, og det her, det går altså over i tredje game. Og har været forholdsvis lige hele vejen igennem for begge parter, vil jeg sige. Nu hvor gamet faktisk bliver pauset her, lige et øjeblik, vi kommer ind i spillet. Må ikke, vi kommer ind lidt, vi ved ikke, hvad det er, der er galt med nogen, om det kan være noget internet connection. Vi kommer ind i spillet igen med det samme, bare roligt. Men nej, altså, jeg vil sige, vi har set to hold, som har været helt utroligt lige hele vejen igennem det her spil. Og jeg vil faktisk altså påpege, at det var altså en af fanfavorite-holdene, Ventus, der kommer op mod, altså en af de hold, der ikke er klar, så altså, lige så godt som nogle af de topholdene, men kommer op og aner sig det her mod et så stærkt hold som Ventus, og spiller næsten lige i hvert game indtil videre. Det vil jeg virkelig give kudos til Hobo Vikings for at gøre. Det vil jeg virkelig også give dem credits for, fordi at vi har jo en klar top 3, som er Wicked Gaming, Copenhagen Flames og Ventus, ikke? Men det der med, at de bare lige kan komme op og sniff op i den top 3, det viser altså, at de er et stærkere hold, end vi troede. Ja, altså helt klart. Og jeg glæder mig utrolig meget til at se, altså, om Hobro kan pulle den af her. Fordi at som udgangspunkt, så jeg ser altså en god kamp, de har over. De mangler lidt måske en dedikeret tank. Det har de altså over på Sejuani, over på, altså over på Ventus side her. Så ja, jeg glæder mig til at se, hvad der sker. Om det er, vi får lov til at, sådan, altså, at se et Hobro Vikings, der kommer foran, for indtil videre har det været Ventus, der har været spillet meget foran i alle begge spil indtil videre. Men i det første spil, der var det så Hobro Vikings, der løb med sejren, fordi de havde en bedre decision making i slutningen. Så jeg håber lidt at se, om vi kan se en Hobro Vikings, der kommer foran i early game i stedet for. Jamen, det kunne jeg måske godt se, fordi de har jo en Lucian, Braum, både safe og super stærkt. De har en Irelia, som jeg godt kunne se gå hen og vinde over den her Aatrox. Ja, helt klart. Altså, og man kan sige, at Red Aatrox, det er et powerhouse matchup oppe i toplane. Og jeg glæder mig til at se, hvordan de flipper, om de spiller, vælger at spille aggressivt, eller om de vælger at tage det lidt mere passivt og vente til enten Bartoli eller Might komme op. For vi ser faktisk, at Sleeping pusher godt ind oppe i toplane. Zoner bare Viggo Mobsen fuldkommen væk. Han ved godt, at han respekterer Viggo Mobsens Irelia skills, fordi Viggo Mobsen er en stærk Irelia-spiller. Så helt klart altså, at han vælger at respektere det. Så der er faktisk rigtig god damage for Sleeping her oppe i toplane. Meget godt engaged. Det kan være måske være Twitch, at hvis I oplever, at der er måske en lille smule lag, eller vi er lidt bagud eller lidt foran, så kan det skyldes, at vi har en lille smule lag her i studiet, så I må lige bære over med os, hvis vi kommer til at tale bagud eller foran. Vi er i gang med at få styr på det. Vi beklager meget, hvor producer er på sagen. Men indtil videre, så ser det faktisk okay ud, og faktisk der bliver lidt traded en del inden i midtdagen her. Faktisk var begge to på halv liv. De er begge to på halv liv, og det er jo ret lækkert at se, fordi at jeg vil gerne have nogle kills. Kom nu med dem, ikke? Ja, sidste gang gik der jo lang tid, før vi fik 7-8 minutter, sådan, før vi fik first blood i spillet, kan man sige. Så altså, helt klart favorable, må man sige, at igen, hvis vi snakker på den her Lucian Braum-kamp, så er det altså meget kill pusher, de har i botlane. Så samtidig ser vi altså god skade op på, altså, fra Sleeping side af, så vi kommer op sådan, som altså på halv HP nu. Aatrox bare skader helt utrolig meget. Samtidig får vi altså root ind i midlane på
priskornet her. Alex, som faktisk går ud af den her trade rimelig godt, er meget mandet tilbage og har altså en corrupting potion. Det har der, vi altså også på priskornet, men ej, Sleeping Harasser bare Vium Opsen her op helt vildt meget. For han er faktisk voldsomt low her. Kan Flash komme ud ved Vium Opsen her? Det er nok Flash efter ham. Sleeping Tower der er, overlever han det her? Det gør han med næsten intet HP. Og First Blood kommer faktisk over til Sleeping som Tower Diver og flasher efter ham. Men overlever lige præcis det sidste tagskud med næsten intet HP. Der var det early kill, som du gerne ville se. Det var det, jeg gerne ville se, men er du sindssyg, Viggo Mobsen? Det må have været noget af et lille misplay der. Altså, der ja, var han var for langt ind med sin Q, må man sige. Faktisk, hernede i botten kommer der faktisk et heal ud, fordi at, jeg behov bliver faktisk trukket tilbage. Og han mister utrolig meget liv, faktisk. Overraskende meget skade fra nulser early game her med de her spears. Jamen, Hård healer det faktisk heldigvis rimelig godt op igen. Han har nogle, altså, han har nogle biscuits, han har noget så potion. Og ja, det... Og nu får jeg faktisk en gaze, fordi jeg behov her at flash ud fra Kitsaf med det samme. I lige et øjeblik, vores client, den crasher en lille smule. Patrol er faktisk dernede her med det samme. Øj, her. For jeg faktisk en gaze her med det samme. Og er det en død Kitsaf der? Nej, der kommer ind, og det er en død Kitsaf. Jeg behov for desværre killet her. Så er det mig, eller Patrol går ikke med igen, for endnu et kill over på 0-sek. Og nu er det altså en bot ind, der er foran til favor for Hobo Vikings. Hvor snakker vi om det? Kan Hobo Vikings komme foran i early gamet? Og det kan de så tydeligvis. Det ser vi. Og det gjorde de. Sådan. Det er godt lige at se. Super, super stærkt. Et kill hver på junglen og på Brom. Selvfølgelig vil man helst have dem op i sin Addy Carry. På sin Addy Carry. Ikke op i. På sin Addy Carry. Ej, det skal vi ikke have noget af. Ej, det skal vi ikke have noget af her. Det er League of Legends. Det er alt muligt andet. Mærkeligt. Wow. Det gik hurtigt, det der. Ja, det gjorde det. Og nu er det altså lige kill mere over til Hobo Vikings. Kun 4 minutter inde i spillet. Og det er altså lækkert. Vi så godt nok også, at Sleeping Pressure, vi kom op sådan virkelig meget ved top lane. Og det går godt nok lidt farligt for ham, kan man sige. Især nu, hvor at, så han er på armpushen, han har ikke noget vision omkring derop. Han har lige en warded tri-push, det er det. Og Bartoli er også deroppe, så der er mulighed for at han bagger altså nu. Vi kommer op sådan lige noget udlige på CS, så de er lige på guldbord. Så jeg fandt lige et kæde mere over på Sleeping, hvilket kommer til at hjælpe mig rigtig meget. Han kommer med 2 Dolan's Blade og 2 Longswords faktisk. Rigtig meget skade early game at få på ham. I modsætning til, at vi kommer op sådan. Han bliver faktisk med at pushe og få noget ekstra guld på sig selv. Samtidig i midtlandet er det forholdsvis lige ved at sige, jeg havde også forventet, at det lige 2 Burst Mages deroppe mod hinanden. Måske i favor lidt for LeBlanc early game, men ja, det går either way, kan man sige. Det er meget skill dependent matchup, LeBlanc mod Syndra, og ja, hvad tænker du om det? Hvem tænker du, der tager første kill derinde? Altså, jeg vil nok foretrække, eller jeg synes Syndra er... Og vi snakker om det, så falder ikke faktisk godt ruin her, for priskoden er faktisk voldsomt meget ned. Man tager sådan en del skader selv. Nu bliver der faktisk betydet op og kollapset på mig heroppe, som faktisk ikke får bounce, som faktisk ikke får, men flasher ud her med det samme, lige en lantern og slipper sikkert ud. Og får faktisk skovlepæm lige sidste øjeblik, så han bliver kollapset fuldkommen på af 3 mand. Så slipper man faktisk ud lige sidste øjeblik. Priskunderen inde i midten bliver voldsomt low af Alec Burst. Bliver ved med at komme ind og få de electrocute procs og bare smadrer løs på ham. Altså jeg tror, det bliver first kill til LeBlanc, jo mindre der kommer et gank. Fordi at LeBlanc tror jeg bare har noget højere early damage. Ja. Lad os lige lægge mærke til, at Maj står til nede og venter ned, for nu engagerer jeg behov her, men jeg prøver at tolle det også dernede. Jeg behov er Oaks, den er fuldkommen for Igniting på sig, og det er en død. Jeg behov der til 0-sigt, der bare trækker sin spears voldsomt og brutalt ud af ham. Og der er ikke noget at gøre. Maj står og ventede, og jeg behov gik bare ind lidt reckless, uden rigtig at have noget vision på dem. Så ja, det var en død, jeg behov, der bare Oaks dernede fuldkommen. Sådan er det. Der er ikke så meget at gøre ved det, kan man sige. Ja, der er ikke overhovedet. Samtidig ser vi en rimelig stalemate oppe i toplane. Vi er mobben og fået pushet ind, så negerer lidt af det her voldsomme pressure, som Sleeping har lagt op på ham i toplane. Så ja, indtil videre ser det altså godt ud for, altså, kan jeg sige, for begge sider, fordi at de er faktisk fuldkommen lige på gulvet, hvis vi lige skal kigge på det. De er fuldstændig even. Botlane, der har Kalista kill. Det vil man nok også gerne have, hvis man er Lucian. Ja, men hun har sådan en død på sig, kan man sige, og nu er de faktisk bagget, og Lucian altså kommer tilbage med en Vampire Perceptor. Det er 0-sirk også, kan man sige, men er oven i købet også kommer tilbage med Boots og 2 daggers. Kommer til at hjælpe hende rigtig, rigtig meget, når han skal have de her spear stacks af og få god damage af. Så indtil videre ser det ud til at være en favor for 0-sirk. Indtil videre, kan man sige, men der er altså også gået til kæde over for 12. Det skal vi huske på, han har været god til at rumme ned og følge op. Kommer faktisk ud nu på Alec her. God skade, men Mike kommer også ind. Kan han nå at redde ham? Det kan. Alec bliver faktisk nogen low her, når han er dø. Det er et afslag, der skal på ham. Mike for 12 får til gengæld kæde på priskornet, men vi har også kæde for Mike over til over på Alec, som også er alt for langt inden. Samtidig bliver Worldland altså aktiveret heroppe i toplane. Ultet er kommet ud fra, at vi kan mobbe den. Kan han nå at turn den her? Jeg tror ikke, han kan. De vælger ikke at fight den. Men en for en i midtlane. Midtlaneren for midtlaneren, og kæde over til hver jungler mere.
der tror jeg hellere, jeg vil være lige siddende i den situation. Ja, helt klart. Uden tvivl. Det er mere damage, og det er bare, altså... Priskunden var et nemt target, og det var Alex sådan set også for Might. Og Might vælger at gå for det her, i stedet for at beskytte sin midlænger. Det forstår jeg udmærket godt, fordi at priskunden var så low, at han var nok død alligevel, selvom Might havde valgt beskytte. Og så kunne lige så godt tage killet med i graven, kan man næsten sige. Den er også enig i. Altså, Infernal Drill, eller hvad hedder det, Cloudbreaker spawner nu. Kunne være lækkert at se vores begge hold, fordi begge hold har rigtig, rigtig gode muligheder for at sætte en 4 eller en 1-3 og en op. De kan sagtens sende Aatrox i sidelane over for Ventu. De kan også sagtens sende Irelia i sidelane over fra, hvad hedder det, fra Hobro Vikings. Så det, jeg ser helt klart, at de gerne vil gå for den her Cloudbreak og for at rotere bedre. Klart er makrogame lidt bedre at åbne mappet længere op for dem, der inden for den. Men indtil videre ser vi faktisk, at kommer ind med god skade her, men nu ser vi faktisk også træder rimelig godt ned med de her spears her. Og igen, der ser vi de der to daggers, hvor meget de egentlig gør, og de her boots også. Fiegos er altså forholdsvis low nu her. Samtidig ser vi altså Bartolde komme ind, fordi der begynder at komme noget vision war. Alle kvalg kommer også ind her med det samme, men jeg får ikke noget ud af det. Der begynder at komme noget vision op omkring den her Baron, eller Dragon, undskyld, som vi lige sagde, fordi at de vil altså gerne skal køre den her begge hold. Så nu handler det om macro dominance, og hvem der kan få lov til at få det her vision og komme ind og få den her hurtigst. Og jeg tror også, det bliver nødt til fra både Mights side og fra Bartoldes side at spille rundt om botlanen. Fordi at det er dem, der får et kill med botlanen, der kan tage den her drag. Det har du ret i, og jeg er enig på den måde med, at det handler ret meget om de her AD carries lige nu. Generelt for hele Ventus eSports comp afhænger af, at de aktiverer den her Kalista. Ja. Og nu ser altså, det her game, det er langt mere eksplosivt, som du gerne vil have, altså, end det tidligere game, vi har set. Det bliver lidt mere fokuseret på de her kædes. Vi har altså 6 kædes inden, 9 minutter inde i spillet. Det ser lidt mere aggressivt spillestil i det her spil, end vi har set tidligere. Så ja, altså hvad tænker du, tror du, vi kommer til at se meget mere, eller vi nu har det slået lidt ned igen? Vi har ikke mange gange, som kommer faktisk meget. Godt spiller Bartolde der med Dragon King, og priskunden lige med det samme væk, og det er ned til Bartolde med det samme. Sindssygt pænt spillet. Så er der den der glidende overgang fra Sun Resonance kicker, der følger op direkte ind i en glidende overgang, ind i en wardjump, og Dragon kicker ham tilbage mod Alec. Øj, det så lækkert ud, det der. Det så clean ud, og det var ligesom man vil have det. Det gik det over på Lee Sin. Lee Sin er 3-0-1 lige nu. Og jeg kunne godt forestille mig, at det her Lee Sin bare gå for at prøve at dræbe den her Kalista så hurtigt han kan. Ja, og han har mulighed for det. Han har Warrior nu. Han skader utrolig meget. Nu er Might altså oppe i toplane, og vælger det gå for det. The World Ender er oppe på Sleeping, men Bartolde er altså også deroppe til at komme til. Nu kommer Viggo Mopsen ud af, altså inden Might bliver altså bare sådan en lukkig mokke. Viggo Mopsen kommer ind, Bartolde er også vildt low. Viggo Mopsen får et kill, World Ender bliver aktiveret. Samtidig med lidt body, der får et kill på 0-serie, som bliver bare sådan en low. Nej, er det Jeppe Hård, der går ned? Jeppe Hård går ikke ned. Nu er killeren, der er fanget, bliver aktiveret stopwatch her. Jeg behøver at bare få en low, men alle er der til at falde op. Og det er altså et double kill med botlane, samtidig med, at det også et double kill med toplane til Viggo Mopsen. Hold nu op, der var lige 4 kills rundt omkring mappet til at bruge Vikings. Men der er bare lige faldt så også ned der til sidst. Men igen, double kill til Viggo Mopsen. Den er lækker, der handler med Irelia. Ja, det er så lækkert. Og generelt rigtig vildt flot spillet af alle. Især Jeppe Hav, som kommer ud af det her. Og extender ikke rigtig sit lead. Forstår, ved hvor lang tid han kan blive inde. Går ud, venter på, at alle kommer ned. Og kan simpelthen slå Kisavi ihjel så hurtigt som muligt. Og han kan stadig komme ud og overleve. Så det er altså et kill over til Ekos, det er et kill over til Alec, og det er 2 kills over til Viggo Mopsen. Det er så lækkert for dem, det her. Der kommer også et enkelt kill over på Sleeping i forhold til Bartolde, som du ved hedder. Et lille shutdown over til Sleeping, det bliver også rigtig lækkert for ham. Ja, fuldstændig. Sleeping, som nu har bygget ninja-tabis, kan vi lige bide mærke i, for at lægge rigtig meget den her rally damage, kommer også til at hjælpe ham utrolig meget i det her standard fight, som han faktisk går for lige nu, for at lægge mærke til. Bliver lige præcis ikke trukket den her Final Chains her, men hold nu op en damage, der kommer fra Sleeping her. Jesus Kristus, det er han skader meget. Men Bartolde er faktisk også op, kan han nu at gøre, når det kan. Ikke rigtigt, det er en rigtig fight der, fordi Viggo Mopsen er ikke healthy nok til at kunne hjælpe ham overhovedet. Og det er ikke en fight, som Bartolde ville vinde en million years, det her. Det tror jeg simpelthen ikke på. Men vælger han at gå på Tower Dive, det godt, så sådan ud af ham. Vi kigger i hvert fald efter den. Han er thirsty. Dragon Kick er oppe, ja. Nu er det noget chance, så er det det, men nu kan han gøre det. Det tror jeg ikke, de gør, det er for farligt. Cloudbreaker er altså stadig op nede omkring Dragon Pit, og vi ser også, at Might har bevæget sig derned, fordi at de ved, hvor Bartolde er deroppe, så nu er der chance for at gøre det her, så altså nu, hvis jeg skal gøre noget. Ui, Sleeping, nu skal jeg altså på Dragon Kick, den er op. Der kommer en faktisk der med det samme World, der er nede af, han ved, at han er lige præcis stunnet. Viggo Mopsen holder sig langt tilbage, fordi han ved, at det er farligt. Der kommer han ind her til sidst, kan nå lige præcis deres væk i slutningen, kan Sleeping som ud, flash, kom ud på Bartolde her, og det er nok en død Bartolde, død Sleeping det her. Endnu et kill på Bartolde, som nu er 4-1. Det kan jeg lige se. Det kan jeg virkelig godt lige at se. Altså, lige sind, der bare går ud af. Altså, Bartolde spiller så clean lige nu. Ja, det gør han, vil jeg også sige. Det er cool, at Bartolde, han spiller så godt. Og
Nu er der altså også en gratis Rift Herald over til Hobro Vikings der, som altså nu er ligger lukken i svinget med næsten 2.000 gold lead. Ja, ja, og pludselig bliver også lige smidt nogle turtpladings i hovedet på Viggo Mops, som er ret meget guld at få alene, ikke? Ja, det er det, ja. Det er rigtig lækkert. Og, men jeg vil lige, altså... Jeg vil lige give kul også til Sleeping, hvor godt han spiller den her fight, fordi han ved, at han er 2v1 hele vejen igennem. Han tager måske lidt for meget poke. Overvox, den er måske en lille smule, men generelt så... Han slipper rigtig godt ud af den her fight, altså lige indtil man dør, kan man sige. Ja, han forstår rigtig godt, kan rundt bruge sin ability til at disengage, og sådan spille den her Aatrox rigtig godt. Det var nogle fine Aatrox-mekanikker, vi så. Ærgerligt, at han så går ned, fordi han overvækstander lidt til stage, desværre. Det gør han, men man også huske på, at han fik ligesom også lige lidt ud af så det. Så jeg faktisk, at Mike ganede hernede i jeg behov bliver forholdsvis slow her med det samme, der kommer en der, og Hugel rammer også i behov med det samme. Ulle kommer også, og det er en død i behov, højt sandsynligt det her. Samtidig var Aatrox rigtig god damage af, men det er et kill over til Mike. Heldigvis kommer Nultek lige ind i slutningen og lige får der assist. Desværre ikke kill, det kan være lækkert, men det er assist til Nultek også. Og det betyder altså plates til over til Ventus det her. Eller er det Ekos, der skulle lave et hero move nu? Jeg tvivler stærkt på det. The Culling er ikke oppe nu, så han har ikke mulighed for at clear den wave, så efficiency, så hvis han går fremad, så bliver han fanget. Det er ikke et sekund, det tvivler om. Ja, nu gør han bare skal fremad lige pulse en lille smule her. Oi, her fire. Nej, det var faktisk tippet ind. Det var det, lad os se. Hold nu op. Kommer Ulden her med det samme kan nu og gøre noget på det. Ikke for en kan få en kill på Viggo Mobsen her. Over for Mike. Viggo Mobsen går ind igen. Healer faktisk rigtig meget. Kan få det her. Sådan der. Triple kill over til Viggo Mobsen. Vi opdagede slet ikke TP'et, som kom ned i botlane. Så flot. Nu er Pisscorner godt nok på vej. Nu skal lige passe på. Kan nu få ham. Skal Stolke komme ind der. Det er altså også en død Pisscorner, det der med det samme. Hvad laver han? Gå ind i tre mand. Ej, nej, nej. Nu er vi jo Mobsen, altså 5-1 på Aurelia. Plus han får også lige med den her gold, ekstra gold, som oveni. Ja, for first tower. Den står 5-13. Og vi er 15 minutter, 14,5 minutter i en game. Ja, det er så vildt det her, og der gik mit ønske i opfyldelse. Jeg vil gerne se et aggressivt og leading early game for Hobro Vikings. Og det ser vi i det her game. Vi ser virkelig lead for Hobro Vikings. Og vi ser også totalt godt macroplay, altså. Ja, nu kommer Rift Herald midlane og får næsten til et tower, der går altså også. Altså det, der går også en Cloudbreak over til dem nu her, som kommer til at hjælpe rigtig meget til at rotere. Og Viggo Mobsen er så utrolig stærk, at de bare hopper med hvilken som helst lane, og han skal nok klare det. Jeg vil lige ringe tilbage for det her TP, der var nede i botlane, som vi overhovedet lagde mærke til, men TP ind bagfra Viggo Mobsen. Og bare kommer ind, dominerer det hele fuldkommen. Bliver rimelig low, men healer bare så meget op på de her Q-abilities. Og kommer ind, bliver med at få lov til at stack dem, og bare tager det hele. Får triple kill hernede. Får både mig, får både Nultek, og får også Kisef. Ej, det var så pænt, det der. Det var super lækkert at se. Der viser vi virkelig, hvor god Viggo Mobsen er til at spille den her rally. Ja. Så hvis lige en tidlig vente inde på Ekos i busken, venter på, at blive lidt greedy. Fordi mig er også på vej, men det er Jeppe Hård altså også. Lige nu skal du altså tale om ikke din move. Er det, hvad nu? Der kom den faktisk, skal op, men det dash ud med det samme. Han skal ikke have vide noget af det der. Jeppe Hård også på vej op, men de kan nok ikke conteste det her overhovedet. I hvert fald ikke med mig, der Sleeping, det er for tanky. Vi vil i hvert fald skulle gå ind her for Jeppe Hård, men ja, de følger ikke rigtig op på det desværre. Det forstår jeg udmærket godt. Det er ikke en fight, jeg havde rigtig havde lyst til at tage. Selvom altså, Ekos er alligevel 1-0-7, har sin borg, har sin besøger streams. Så det er altså, indtil videre ser det altså godt ud for Ekos, hvis han spiller rigtig clean. Får de et til turret? Nej, det gør de ikke. Jeg tror ikke, de gør det. De kan ikke rigtig holde det her, desværre, men de får altså, faktisk får Ventus en turret i midlane til et turret, fordi de har tre mænd, der pusher derinde. Så lige nu ser vi faktisk, at Mike kommer faktisk op fra siden her, og Sleeping har altså rolled den op, så det er en mulighed for at fight den her. Uden tvivl, Mike er altså spottet i de her wards her, så de vil nok ikke gå for noget. Mike har også ult op, så det er en mulighed for at få locket Ekos fuldkommen ned her. Chris begynder også at rumme dig opad, så nu begynder det at se ud som om, de sætter op til noget. Ja, det kunne godt se sådan ud, ja. Vi har altså Viggo Mobsen i et sideline, og Becker faktisk nu her har fået en Triforce, har også fået en teammat nu, og Ninja Tabi, han er altså så stærkt nu, at man skal virkelig undervurdere ham. Det så vi det der i Gelene hernede. Nu bare 12 også op til toplanden, der bliver det altså en 3v3. Vil det der gå for den her? Det kunne godt se sådan ud. Glacial Fisher er oppe for et behov. Vil det han aktiveret nu, bliver grabbet her på 12 med det samme. Kommer ult ud fra. Mike rammer ikke noget som helst, og 12 er faktisk nogle low ignited på ham med det samme. Ekos har brugt The Calling, Worldlander er aktiveret. Det var ikke nok damage til dem, da 12 går ind her lidt for langt ind i, hvor håber jeg voldsomt low. Splash ud fra Ekos, som får både Mike og Kisef går ned til Blad til The Ignited her. Det gør han, Jeppe Hav får killet her. Samtidig er Ekos bare tager nogle low her, tager nogle towerskud, ender med at gå ned. Nej, overlever lige præcis med intet HP. Alle ikke er for langt ind under toweret, og Nullsek er der også nu. Alle er oppe i toplane, alle er mega low, men det er en fight, som suveræn går over til Hobro Vikings og endnu et tower i deres favor. Sådan! To kills og et turret oven i lommen. Tre kills! Nej, to kills. Det var to kills, undskyld. Tæt på tredje kill. Ja. Meget tæt på tredje kill. Hvor er det her clean?
det var så clean, og vi ser replayet nu her, og det var så flot, altså også meget, meget, meget tæt på Eggos dør. Lige når jeg tager sidste savskud, der har han 10 HP tilbage eller sådan noget. Og der er også nogle gode flashes, både fra Alec og også fra Eggos og også fra Jeppe Hav. Men så godt en gaze, de venter bare på den, de ved godt, de er tre mand der. Okay, vi venter på, at vores tredje mand, Bartolde, kommer op. Vi ved også, Alec er også på vej op, og så er det altså bare med at engage, og det gjorde de, og de ejede det lane der. De vidste bare præcis, hvornår de skulle pulle trigger. Oj, Bartolde, det går blive fejlet for dig, det der. Uha. Og lige blank frem, men vi kommer op. Det er der også lidt fejl, de skal tage det der. Det ved de godt. Med det samme, vi kommer op, så skal der ulte lige om lidt. Stunner lander lige præcis ikke. Kan ulte komme ind her? Vi har kommet også ind på siden her, der kommer Glacier Fisher. Den er ikke op, men der kommer ulte ud fra Rilla. Maj bliver bare nogle lukke. Vi kommer op, den får endnu et kill der. Også et kill over på Eggos til krigskorene samtidig er. Vi kommer op, der er rigtig så meget damage fra ham. Ej, det er ulækkert. Jeppe Hov bliver fanget ind, og Jeppe Hov går også ned til Kizab her. Vagen kigger over på 0C, som også dør hernede. Double kill til Eggos med det samme. Stunner lander på Hume Often. Når han er for sleeping, det gør han. Triple kill over til Eggos. Sådan. Hobro Vikings, 4 kills for 1. Ej, hvor det vildt at se på, at de spiller det her early game så stærkt. Og de ser hele tiden den early game dominans, som jeg siger fra start af. Jeg vil se noget early game dominans for Hobro Vikings. Og de lyttede, så stærkt. Ej, hvor det vildt at se på. Det er sådan, det er, de skal spille. Vi er 19 minutter in game, og vi har allerede 25 kills. Og Kisser rører sig med også noget her til Alex, som er alt for stærk. 26 kills. Sammen. Ja, 26 kills, og lige ret den. Altså, vi er på en Eggos, der er 5-0. Vi er på en Alec, der er 3-1. Vi er på en Viggo Mobsten, der er 6-1. Og en Bartolde, der er 4-1. Ui, her det er farligt. Men 8K gold lead over til Hobro Vikings. Ej. Hvordan skal Ventus komme ind i deres spil igen? Hvordan skal de svare det her? Så stærke dominance, de har over Hobro Vikings. Den er svær at svare på, jo. Det er den virkelig. Men man bliver nødt til at sige, det er Ventus, vi snakker om. Deres late game er fænomenalt. Ord, det er nogle gange svært. Ja. Klokker mange, ikke? Men det handler omkring, de skal nå til de her late game. Og så skal de have de her picks. De skal have de her shutdowns, der er bygget op. For eksempel på Viggo Mobsen. På Eggos. Og så skal de bare ind og have dem ind på 0-cirk. Ja, Viggo Mobsen har 1000 guld shutdown på sig. Og 0-cirk er altså en champion, som de nok har bygget lidt meget rundt om. Og håber på, at vil carry altså 1-4 nu. En god del bagud. Også lidt CS. Ikke så meget CS generelt. Sådan rimelig lige hele rundt på bordet. Men der er så mange kills i favor til Hobro Vikings. Altså vi ser også, der er altså to items over på, altså over på Eggos. Der er kun et over på Lusik. Han har altså både sin SMG, men har sin service, og han har sin Borg Blade of the Ring King. Så helt klart, altså Eggos er så farlig nu. Og jeg skal virkelig passe på over for Ventus. Det er også virkelig smukt at se alle de her drager, der bare går i Hobro Vikings vej. De har virkelig styr på det. De mangler kun at sætte noget godt vision op omkring Baron. Og så det har de også. De har vision control på Baron, kan vi se. De har, har en vision ward derinde. Altså, der er ikke rigtig noget vision andet end i tøppet junglen fra Ventus. Så det er helt klart, at de har vision control op omkring Baron. De forstår bare, at det er virkelig meget, meget bedre. Og nu er vi jo ofte altså en fejl situation, fordi mig der er også kan tage dem begge to worlden, der er oppe, men også aktiveret her lige om lidt. Fordi vi jo ofte vil gå ind her. Oi, tager den faktisk før, at han overhovedet når at aktivere worlden der. Han er reaktionen af non-existent, altså. Vi er jo ofte simpelthen for stærk, at han slår mig ihjel overhovedet før. Samtidig er Kisa voldsomt low, bliver blevet taget ind af Kalisto-hullet her. Ej, altså. Baron. Det går, Baron. Det går, ja, det er en Baron over, free Baron over til Hobro Vikings, som nu er så langt foran i 10K guld foran 21 minutter ind i gamet. Og det ser altså sortere og sortere ud på Ventus eSport der. Vi snakker 27 kills på 21 minutter. Vi snakker ekstrem push for Viggo Mobsen. Det her, det er hvad man kan kalde clean plays. Ja, det er så pænt spillet af Hobro Vikings det her. Og der er ingen måde for Ventus rigtig at svare det på. Det bliver med at pikke dem af over det hele på mappet. Det er ikke svaret, vi ser bare Viggo Mobsen, der pusher inside den for vildt. Og mens de tager den 4-1 op mod, der er ingen måde, de kan svare Viggo Mobsen på. For at alle går ind her med det samme hul, der brænder ned. Og er det nok til at slå ham ihjel? Han får shield ind fra sin lantern, men det er nok til at han lige præcis overlever selv med Ignite på. Ej, det var en god skade for Alec der. Hold nu op. Hver gang han går ind, så kan man bare se de champions trække tilbage dig i backlinen, altså. Ja. Der er virkelig ikke meget at gøre mod en fed LeBlanc. Altså, hun flyver bare ind og slår dig ihjel. Ja, især Kisler, som bare, altså. 1-5 har rigtig noget magic, hvis han står på sig endnu. Altså, han er bare et oplagt target på en eller anden måde. Og kan ikke rigtig svare noget for det. Og nu har de altså stadig en Baron, og basen er næsten helt åben for den. De alle tre himmelers har altså fuldt åben over hos Ventus. Og det er svært at pushe, fordi at Viggo Mobsen er bare så helt utrolig stærk. Og det samme med Eggos. Der er ingen måde at anse det for dem på. Det er jeg ikke fuldstændig ret i. Ser du et scenarie, hvor Ventus kommer ud på toppen i det her? Det er svært at sige ja til, men selvfølgelig er der stadig den her
mulighed for det her sindssyge outplay i Elder Dragon Steel, hvis man når dertil med en clean ace. Det er der altid en chance for. Det er League of Legends. Man har ikke tabt, når der står defeat på en skærm. Det er rigtigt. Men det ser sort ud. Altså, det begynder virkelig at bygge sig noget op. For eksempel, du får nogle picks. Oh, ja, nu er det Worldland, der skal ud her snart. Sleeping kommer ud der, men så bliver bare poppet med det samme. Like a Chariot, nu er han fuldkommen fanget, og det er en død Sleeping. Det er højst sandsynligt. Yes, der er intet at gøre for overhovedet. Samtidig har vi fanget lidt ind i middelen, faktisk. Og, men det synes jeg rigtig, rigtig fint. Og nu kommer vi jo mobten ind fra siden her, får et kylde, går ind med det samme. Hulet kommer ud her, vi mobten brænder. Kisser vi stykker nu mig næste offer her. Og det samme med piskornet, vi mobten er bare på en pulsate. Der er ikke noget, han er bloodlustet. Han skal have nogle kills. Vi mobten hvis det er blod. Der er ingen, der er sikre. Og det er altså 4 kills over, og nok højst sandsynligt game. Kun 23 minutter inden til Hobro Vikings. Der er altså, hvad sker der? Det er simpelthen for sindssygt det her. Det er kun priskunder deroppe. Kisser deroppe om 9 sekunder. Der er ingen mulighed for det. Der kommer en TP ved mobben. Og priskunder rører ned her med det samme. Ace og kill over til Akos. Og det er 23 minutter inden det her. De er så stærke. 8-1 på Viggo Mobsten. De ender med at end det her game så clean. De spiller så stærkt hele vejen igennem. Og det er simpelthen tredje game, der går over til Hobro Vikings. Der siger, det er godt være i Nordic Masters, men det er lige meget. Vi er ligeglade. Vi spiller så stærkt. Vi har det early game. Og vi bruger det her lead. Jesus! Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal være mig selv endnu. Det gør jeg eddermame heller ikke. Jeg kan bare mærke, at det her det var et sindssygt vigtig sejr fra Hobro Vikings. Det ser rigtig godt ud for dem nu, hvis du kigger på playoff runnet. Det er så lækkert at se et Hobro Vikings, der spiller så stærkt. Og det er det, jeg sagde på starten. Jeg vil se et Hobro Vikings, som dominerer early gamet, fordi det har vi ikke set nu. Og det gjorde de så suverænt. En 8-1. Viggo Mobsten, som bare altså, er så uncontested. Der er ingen, der kan slås mod ham. Han kommer ind, vi sætter på siden. Der er så mange, der prøver at fokusere, men de løber bare frem. Der er ikke noget, de gør. Han kommer bare ind. Brænder Kisse fuldkommen i stykker. Pisskorner mig, der er det næste. Videre. Thank you. Next. Og så er det bare endspillet. Og så kigger vi også lige på hans damage grads. Han har 20.000 damage. Det er 5.000 guld, er der ned til Lucian, som gav den næste meste damage. Altså, det er clean, det er hurtigt gjort, og det er brutalt gjort. Jeg kan ikke sige andet end fantastisk game fra Hobro Vikings side af. Ja, det vil jeg også sige. Det er så utroligt fænomenalt spillet. Generelt har vi set rigtig gode games all over the board mellem de her to hold. Både Ventus og Hobro har spillet rigtig godt, men det er altså Hobro, der vælger at løbe med sejren her. Og det vil jeg sige, tillykke til Hobro Vikings. Utroligt stærkt spillet. Også stærkt spillet af Ventus. Og generelt virkelig eksplosivt gode, kalkulerede, flotte games hele vejen igennem. Men det var altså sidste game for i aften. Det var det, og vi er allerede tilbage i morgen kl. 19. Kl. 19, ja vi er. Vi håber, I vil se med. Jeg håber, I har nydt aftenens kast. Og vi håber, I ønsker jer alle sammen en rigtig god aften. Og jeg håber, I vil se med i morgen. Tak for i aften.